Og den næste er fru Mai Villadsen fra Enhedslisten. På lørdag er der gået 2 år siden folketingsvalget. Jeg husker tydeligt dagen. Det var stejende hit. Gader og stræder var fyldt med folk, der gik rundt med solbriller og sandaler og spiste is. Jeg var optimist, for det tyder på, at der ville komme et nyt flertal i Danmark. Og det kom der, heldigvis. Og ikke bare et nyt flertal, også en ny retning. For 2 år siden var klimapolitik næsten kun noget, som de såkaldte klimatosser på venstrefløjen gik op i. Ja, den daværende regering mente nærmest, at de havde taget klimakrisen alvorligt ved at tage grønne slips på til pressemøderne og tjekke vejrudsigten i ny og næ. Man lavede en landbrugspakke, som forpestede vores vandmiljø. Ja, den tidligere miljøminister sagde sågar, at en kornmark var at betegne som natur. Så er det ingen sag at løse naturkrisen. Der er sket meget de sidste 2 år. Vi har lavet en stor biodiversitetspakke, fået en historisk klimalov. Vi har lavet et hav af aftaler, der gør den grønne levevej lettere og sikret millioner af ton CO2-reduktioner. Ikke kun på klima og natur kan man se, at vi har fået, at vi er gået i en ny retning. Den tidligere regering skar milliarder på vores velfærd. Vores uddannelser synes man var korn fede. Og velfærdsnedskæringerne, dem prøvede man at kamuflere med mærkværdige ord som omprioriteringsbidrag og produktivitetskrav. Men derude, hvor det ramte, på uddannelserne, på fødegangene, på sygehusene, der kunne man tydeligt mærke, hvad det i virkeligheden var. Milliardstore nedskæringer år efter år efter år. Nu går vi en anden vej. Flere penge til psykiatrien. 1.000 nye ansatte i ældreplejen, gratis psykologhjælp til unge og hjælp til tænderne til de udsatte. Vi har taget de første skridt mod minimumsnormeringer, sagt farvel til uddannelsesloftet og endelig styrket vores skoler og uddannelser. I øvrigt var den tidligere regering ikke bange for at fejre sig selv. Ej, 21 pokaler stod der på tidligere udenrigsminister Anders Samuelsens hylde. En for hver milliard store skatterabatter, man havde givet. Primært til dem, der havde den største pengepung, den største bil eller det største privatfly. Kagegaflen blev også fundet frem, da man 50 gange havde fundet på at gøre livet sværere for udlændinge og mennesker på flugt. Og selvom jeg ikke synes, der er meget at råbe hurra for med den her regerings udlændingepolitik, så synes jeg, at det er glædeligt, at vi har fået børn ud af Sjælsmark, kvoteflygtninge til Danmark igen, og der trods alt nu kommer nogle børn og deres mødre hjem fra lejre i Syrien. Nu mangler vi bare resten. Så der er sket fremskridt. Men hold da op, hvor er der stadig meget, som skal gøres. Rundt omkring os forsvinder sommerfugle, bier, frøer, blomster, fuglearter for altid. Vi er i gang med at ødelægge levegrundlaget for rigtig mange arter med en uhyggelig hast. Og frarøve natur fra kommende generationer. Og hvorfor er det sådan? Jo, i Danmark har vi været ekstremt dygtige til at nyttegøre stort set hver eneste kvadratkilometer af vores land. Næsten hver mark er dyrket til det yderste. Vi hiver flis og tømmer ud af stort set hvert et stykke skov. Næsten alle havarealer gennem trawles, og langt de fleste af vores vandløb er kunstigt rettet ud eller lagt i rør. På en skala over, hvor dygtige vi er til at presse mest muligt korn og bacon ud af de kvadratmeter, vi har, så får vi klart en førsteplads i Danmark. Men den første plads kommer altså med en pris. En natur, der er udpint, og en klimakonto, som er i stort, stort overtræk. Den klimakrise, vi står i, vil få konsekvenser allerede for den næste generation. De børn, der i dag tumler rundt
på legepladsen, i solcreme og sommerhatte, de vil opleve en forandret verden med ødelæggende oversvømmelser, tørke, hungersnød og klimaflygtninge i millionvis. Men vi kan vælge en anden vej. Hvor vores produktion, transport, energi er bæredygtig. Hvor der er renere drikkevand, renere luft, mindre gift i fødevarene og mere skov og natur. Handling haster. Derfor bekymrer jeg mig lige nu over, at landbrugsforhandlingerne nærmest virker til at være gået lidt i stå. Landbruget har en hovedrolle at spille i at nedbringe Danmarks klimabelastning. Landbruget kan som det eneste erhverv jo, eller som et af de eneste erhverv, optage CO2 fra atmosfæren og lagre det i jorden. Det skal vi udnytte. I Enhedslisten foreslår vi at omlægge et landbrugsareal på størrelse med Fyn og Bornholm til græs, til skov og til naturarealer. Herude bag mig på Slotspladsen, der står der en gruppe mennesker med syrisk baggrund. Hver dag møder de op under hvide pavilloner med håndmalede skilte, hvor der står, Syrien er ikke sikker. Syrien er ikke sikker. Så simpelt er deres opråb til os politikere. For et stort flertal herinde har nemlig desværre besluttet, at mennesker skal sendes tilbage til det krigshærgede land Syrien med livet som indsats. At Danmark skal sende mennesker tilbage til Assads diktatur. Og når de ikke kan sendes ud, ja, så parkeres de på udrejsecenter på ubestemt tid til en trøstesløs fremtid. Jeg synes både, det er hoved og hjerteløst. Så jeg vil gerne komme med et opråb her i dag til de af jer, der sidder herinde på den her side af murene og har stemt for at stemme og sende folk tilbage til skrøbelige og usikre forhold. Det er jeres ansvar, hvis mennesker sendes tilbage i armene på en diktator med livet som indsats. I har magten til at gøre noget ved de her menneskers enorme frygt og bekymring. I har muligheden for at handle, og I bør gøre det omgående. Lige nu står vi som samfund over for et valg, som kommer til at definere, hvilket land vi ønsker at være. For i Danmark anno 2021 er det desværre sådan, at tusindvis af børn lever i fattigdom. Hvor børnefødselsdage og lejreture er noget, der skaber bekymring og ikke begejstring, fordi man ikke har råd til det samme som kammeraterne. Hvor forældre lader være at købe deres medicin eller en ny cykel, hvis den gamle er stjålet, fordi så har man ikke råd til at give børnene nogle ordentlige vinterstøvler. Nu er regeringens ydelseskommission så kommet med sin rapport. Og hvis man gjorde anbefalingerne til virkelighed i morgen, så ville der altså være lige så mange fattige børn i Danmark, som der er i dag. Fordi udgangspunktet har været, at der ikke må tilføres en eneste krone til ydelsessystemet, og derfor løser kommissionens anbefalinger simpelthen ikke problemerne. Det kan vi ikke være bekendt, når vi ved, hvor hårdt fattigdom rammer, især børn. Desuden så trækker forslaget direkte penge op af lommen på psykisk sårbare unge og langtidsledige. Det er ærligt talt slet ikke godt nok. Vi skal afskaffe fattigdom, ikke omfordele den. Nu skal vi i gang med forhandlinger, og højrefløjen har jo meldt klart ud. De vil ikke være med til at hæve ydelserne for dem, der har mindst. De vil tværtimod gøre dem endnu lavere. Det stiller jo regeringen over for et valg. Den kan lave en aftale sammen med højrefløjen, som kaster endnu flere børn ud i fattigdom, eller lave en aftale sammen med os, som hjælper mennesker til et bedre liv. Jeg må indrømme, at jeg simpelthen ikke forstår, at det overhovedet er til diskussion. Og det provokerer mig nærmest, når regeringen med børnenes statsminister i spidsen siger, at det ikke er et prestigeprojekt eller en bunden opgave at gøre noget ved ydelserne. Hvis man som socialdemokrat ikke kan svinge sig op til at bruge sin tid i regeringskontorerne på at hjælpe de fattigste i vores samfund, hvorfor er man der så overhovedet? Tak til fru Maj Villadsen, og den første korte bemærkning er hr. Jakob Ellemann-Jensen. Mange tak for det,
og tak for ordførertalen. Jeg tænker mig også ofte tilbage til de gode gamle dage før 5. juni 2019, da Danmark på mange områder var et bedre sted. Ordføreren nævner til sidst det her med Ydelseskommissionens anbefalinger, og ordføreren har været ude også at sige, at i sidste ende, hvis altså frem, det går helt galt, og de trækker i den forkerte retning, så kan vi jo selvfølgelig ende med et mistillidsvotum. Men jeg håber da ikke, at det er der, vi kommer hen. Det ser vi så lidt forskelligt på det sidste. Så skal jeg bare spørge sådan mere konkret, fordi der bliver løftet lidt af sløret her til sidst i ordførertalen, men så alligevel ikke, fordi hvor meget er det, vi taler om? Hvor meget synes ordføreren, at et ægtepar uden børn, som er på integrationsydelse i dag, skal have i samlet disponibel indkomst, for at Enhedslisten kommer til at støtte sådan et udspil? Hvorfor? Jamen, det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi i Enhedslisten var enormt meget imod de fattigdomsydelser, som den tidligere regering og sit parlamentariske grundlag indførte. Det er integrationsydelsen, det er kontanthjælpsloftet, 225-timersreglen. Og derfor synes jeg, det er rigtig godt, at vi skal lave et nyt ydelsessystem. Og i Enhedslisten mener vi ikke, at det at sætte personer i fattigdom kommer til at hjælpe dem videre til et ordentligt arbejde. Vi vil gerne have, at folk kommer i arbejde, men jeg tror simpelthen ikke, at fattigdomsskabelse er det, der fører derhen. Hr. Jakob Ellemann Jensen. Nej, det forstod jeg godt allerede fra ordførertalen. Og fattigdom handler jo om andet og mere end økonomi. Fattigdom handler om fravær af evnen eller muligheden til at påvirke sin egen situation. Det allerbedste, man kan gøre der, det er at få et arbejde. Det er den allerbedste hånd, vi kan give. Og det er derfor, jeg gerne vil gentage mit spørgsmål, fordi det druknede vist lidt før, at sige, jamen, hvor meget synes ordføreren, et ægtepar uden børn, som er på integrationsydelse i dag, skal have i samlet disponibel indkomst, hvis Enhedslisten skal se sig selv i en aftale? Ordfører? Jamen, jeg vil gennem forhandlingerne til faktisk forhandlingslokalet, og dem ser jeg meget frem til, fordi der skal virkelig ske noget. Jeg vil så også sige, at jeg er fuldstændig enig med Venstres formand i, at vi skal gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at hjælpe folk med at komme i arbejde. Men jeg synes, det er sådan lidt en pussy borgerlig logik, man har, hvor man mener, at rige mennesker de motiveres til at arbejde mere ved at få flere penge, og fattige mennesker de motiveres til at arbejde ved at få færre penge. Det synes jeg er pussigt. Så er det her Christian Thulesen Dahl. Tak til ordføreren for talen, fru Mai Villadsen. 1. januar 2010, der angreb somalieren Mohammed Gele, bladtegneren Kurt Vestergaard i hans hjem i Aarhus med en økse. Og kun fordi Kurt Vestergaard havde fået indrettet et rum i huset, hvor han kunne gå ind og lukke døren, og der var angrebssikret, så overlevede han. Ellers må man gå ud fra, at han var blevet myrdet. Mohammed Gele fik efterfølgende i Vesterlandsret og stadfæstet i Højesteret 10 års fængsel og udvisning af Danmark. Det var i 2011. Så i 2019, slutningen af 19, altså for et andet års tid siden, der blev Mohammed Gele løsladt og kan nu vandre frit rundt i det danske samfund. Selvom den her somalier er blevet udvist for den her terrorhandling. Synes Enhedslisten, det er rimeligt? Og hvis ikke Enhedslisten synes, det er rimeligt, altså vi står jo normalt langt fra hinanden i udlændingepolitik, men det kunne være her, at vi kunne finde en eller anden fælles forståelse af, at det her, det er simpelthen ikke rimeligt for danskerne, og slet ikke for Kurt Vestergaard. Hvad skal der så gøres ved det? Jeg havde egentlig sagt til mig selv, at jeg ikke ville gå ind i enkeltsager, når jeg stod her, men det er selvfølgelig fuldstændig forfærdeligt og horribelt, det der blev begået. Men jeg må også sige, at vores domstole dømmer jo, som de gør, og det vil jeg lade dem gøre, og når de vurderer, at den mand kan være på fri fod, så går nok på et udrejsecenter, så må det jo være sådan. Hr. Christian Thulesen Dahl. Men det er jo ikke de danske domstole, der har vurderet det. De danske domstole har jo sagt, at somalieren skal udvises af Danmark. Det er jo det, domstolen har sagt. Så har vi nogle internationale konventioner, der så forhindrer os, som de bliver praktiseret i at udvise manden. Og i mellemtiden, så kan han så gå frit rundt i forhold til danskerne. Og så spørger jeg bare, som formand for Dansk Folkeparti, synes Enhedslisten ikke ligesom jeg, at det er fuldstændig grotesk? Og at så en af de her, han er jo en af de her 130 mennesker, vi taler om i forhold til Kærshovedgård.
Synes Enhedslisten ikke, at det er grotesk, at vi tilbyder naboerne, danskerne, de lovlydige danskere, at de kan få hegn rundt om deres hus for at være i fred for sådan en type som ham her, i stedet for det er ham, der bliver spærret ind, indtil han vil være med på sin udvisning? Så er det ordfører. Det, jeg synes ærligt talt er grotesk, at der findes partier i Danmark, som ikke synes, vi skal leve op til internationale konventioner. Det synes vi selvfølgelig i Enhedslisten. Ja. Tak. Så er det fru Signe Munk. Tak til ordføreren for en rigtig flot tale og i bund og grund en rigtig vigtig pointe om, hvor meget klimapolitikken har flyttet sig. Det var en bundsort regering, Danmark havde før folketingsvalget i 2019. Tak for at trække den linje så klart op. Der er ingen tvivl om, at ordføreren brænder for klimakampen. Det gør jeg også selv. I SF har vi været en del af skatteaftalen omkring en grøn afgiftsreform. Og ordføreren kaldte det et svigt af dimensioner og en syltekrukke, da vi hævede afgifterne på sorte brændsler og satte en ekspertgruppe i gang med at lave en ensartet CO2-afgiftsmodel. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at høre, at selvom ordføreren har givet aftalen de her måske lidt farverige ord med på vejen, vil ordføreren så alligevel være klar til her efter sommerferien, hvor ekspertgruppen faktisk skal komme med anbefalinger til arkitekturen bag en høj ensartet CO2-afgift. Vær klar til at gå ind i det arbejde, som det jo kræver at få en høj ensartet CO2-afgift, nemlig finde 90 mandater for det. Så er ordføreren klar til at gå ind i det arbejde? Fru Maja Villadsen. Først og fremmest så til fru Signe Munk fra SF. Tusind tak for et virkelig godt samarbejde på klimaområdet. Vi er selvfølgelig klar til at gå ind i forhandlinger om en CO2-afgift. Jeg tror nærmest, vi var nogle af de første, der foreslog det med vores gamle klimaplan for flere år tilbage. Og derfor så er vi selvfølgelig klar til at gå til forhandlingsbordet. Jeg synes bare, det er for sent, og det var derfor, vi stod uden for aftalen. Både på grund af det, men også fordi man gav nogle skatterabatter til virksomheder uden at binde dem til grønne løsninger. Det synes jeg var forfejlet, men vi glæder os meget til forhandlingerne selvfølgelig. Det centrale er at finde de 90 mandater, det ved ordføreren lige så vel, så jeg. En anden sag, som er vigtig, det er at få indført en flyafgift for SF's synspunkt at se. Og der skal vi også have fundet 90 mandater. Vil Enhedslisten være klar til at indføre en flyafgift i Danmark? 60 kroner på indrigsrejser op til 400, hvis man skal helt til USA. Og så bare sige ærligt, at det er jo ikke det hele, der skal føres tilbage i social kompensation. For eksempel bare lægge 200 kroner i den grønne check, men så bruge resten af indtægterne for en flyafgift på at investere i den grønne omstilling. Det kunne være billigere nattogsbilletter eller lignende. Vil Enhedslisten være klar til at tage den kamp med SF? Hvorfor? Det kommer ikke til at være Enhedslisten, der står i vejen for, at man indfører en flyafgift i Danmark. Det frygter jeg nærmere er den socialdemokratiske regering, som stadig hænger i bremsen. Vi har også foreslået en flyafgift, som har en model, hvor man skal betale mere, jo længere man flyver, og på hvilken klasse man flyver. Så vi har jo nogle meget lignende tanker der. Det håber jeg virkelig, at vi kan få gennemført. Tak for det. Så er det fru Katrine Robsøe. Tak for det. Jeg vil faktisk rigtig gerne have lov til at stille Enhedslistens ordfører samme spørgsmål, som jeg også stillede til SF. Og så kan jeg jo krydse fingre for, at jeg får et lidt klarere svar fra Enhedslisten. Det tror jeg, der også er rigtig mange studerende, der vil krydse fingre for. Jeg vil nemlig gerne høre, om Enhedslisten bakker op om regeringens planer og ønsker om at lukke hver tiende uddannelsesplads i Aarhus og København, Odense og Aalborg, egentlig også jo på RUK. Så det håber jeg, at ordføreren vil svare på. Ordføreren? Jeg vil måske også starte med at sige tak til Radikale for samarbejdet på uddannelsesområdet, hvor vi virkelig, synes jeg, har fået rykket enormt meget de sidste to år. I forhold til at skabe flere uddannelser rundt omkring i landet, så er jeg fuldstændig enig med regeringens intention. I hvert fald, at der skal skabes flere uddannelser rundt omkring. Jeg kommer selv fra en mindre by i Midt- og Vestjyske. Det første, jeg gjorde, da jeg blev 18, var at pakke tasken og tage til København. Min søster blev i byen, fik et barn, en kæreste og læste i hvad der ikke helt var nærområdet, for hun skulle køre ret langt for at få en uddannelse. Så jeg vil bare sige, det er enormt vigtigt, at vi sikrer, at der er uddannelser i hele vores land, fordi der er så mange unge, som bliver tabt på den konto, som simpelthen ender med ikke at få en uddannelse. Så det er vigtigt. Den konkrete model, den skal vi ind og forhandle. Jeg har nogle bekymringer, helt klart i forhold til de store byer, og der håber jeg, at vi radikale kan gøre noget sammen, men der skal ske noget i forhold til resten af landet. Fru Katrine Robsøe.
Det er jo dejligt, at vi deler ambitionen om at skabe flere uddannelsespladser og skabe flere muligheder for, at folk kan opfylde deres drømme, også i hele Danmark. Det vil vi rigtig, rigtig gerne være med til i Radikale Venstre. Men jeg skal bare lige forstå, kan Enhedslisten afvise, at man vil lukke hver tiende uddannelsesplads i de store byer? Og så vil jeg egentlig også gerne lige spørge til jo samtidig. Det håber jeg meget også, vi kan være enige om, at der selvfølgelig skal følge finansiering med, hvis man vil oprette nye uddannelsesudbud, fordi vi skal sikre kvaliteten af vores uddannelser, uanset hvor i landet de ligger. Hvorfor? Jeg tror, at en af grundene til, at det nogle gange har været lidt svært at få folk til at tage de uddannelser rundt omkring, har været, at det måske lidt er blevet nogle, forstå mig ret, men discountuddannelser, man har oprettet. Så derfor så skal der simpelthen penge til. Det er der ingen tvivl om overhovedet. Men jeg er bekymret for finansieringen. Der går penge fra ungdomsuddannelserne. Altså, der er rigtig meget i det her forslag, som kan gøre, at jeg er lidt urolig i maven, og vi skal bruge masser af kræfter inde i forhandlingslokalet på at sikre små fag, på at sikre fagmiljøer og uddannelser, også i byerne. Tak, så er det fru Mona Juul. Tak for en fin tale, og tillykke med at stå i front for Enhedslisten. Det gør ordføreren rigtig flot. På trods af vores indlysende uenigheder på mange punkter, så har vi jo faktisk også et par områder, hvor vi rent faktisk er enige om noget, nemlig kampen mod svindel, mod refusion af udbytteskat. Vi har også den fælles kamp omkring jordfond til finansiering af lavbundsjordene osv. Men det går ikke sådan super godt med de her landbrugsforhandlinger. Vi skal til møde nummer 40 i den her uge, og så kan alle jo regne ud, at det nok trækker ud en lille bitte smule, og det trækker lidt på nogens både temperament og måske også tålmodighed, i hvert fald lidt herfra. Kunne man forestille sig, at det er fordi, at der er nogle partier, der hellere vil afvikle end udvikle landbrugene? Og kunne man forestille sig, at Enhedslisten har lyst til at være med til at udvikle landbruget grønt, også i forhold til animalske produkter? Tak. Fru Maja Villadsen. Altså, i Enhedslisten vil vi meget, meget gerne udvikle landbruget. Og jeg tror faktisk ikke, at jeg tager fejl, når jeg siger, at vi er det parti i Folketinget med flest landmænd i Folketinget. Vi har 2 ud af 13 i vores folketingsgruppe, så vi er enormt optaget af at udvikle vores landbrug. Jeg vil give ordføreren fuldstændig ret i, at det går lidt trægt med de der forhandlinger. Jeg har selv været med til et par stykker af dem, og jeg tror nærmest, man burde få merit på landbrugsuddannelsen ved at sidde så mange stive timer i det der forhandlingslokale, så må ikke vi kunne få lavet en efteruddannelsesplan der for en del af os. Så vil jeg så sige derudover til fru Mona Juul. Tak for samarbejdet. Jeg var rigtig, rigtig glad, da jeg så avisforsiderne i morges og kunne se, at vi i Enhedslisten og i Konservative står sammen om at foreslå, at der skal være en jordfond, sådan så vi kan få opkøbt langt mere jord. Fru Mona Juul. Og selvom vores indgang til det kan være noget forskelligt, så er det jo altid godt at finde nogle mødesteder. Et andet område, hvor jeg synes, at Enhedslisten og Konservative en gang imellem har et fælles mødested, det er vedrørende de selvstændige. I hvert fald vil Enhedslisten ofte gerne gøre noget for de mindre selvstændige. Men alligevel synes jeg, det har knebet lidt, både i forbindelse med coronakompensationer og også senest i forbindelse med vores beslutningsforslag om at ligestille de selvstændige og iværksætterne med lønmodtagerne på dagpengeområdet. Hvorfor er det, at Enhedslisten ikke får bidt til bolle lige præcis i forhold til de selvstændige, så vi får sikret nogle ordentlige vilkår? Jamen, min oplevelse er også, at vi faktisk har et rigtig stærkt samarbejde omkring de små og mellemstore virksomheder, omkring de selvstændige og omkring forhold for folk, som starter en virksomhed. Og det vil vi rigtig gerne i Enhedslisten. Jeg synes faktisk også, at vi har taget nogle gode skridt i den rigtige retning. Barsel til selvstændige, mulighed for at kunne lukke sin virksomhed ned, så man kan være på dagpenge, som vi jo har samarbejdet om. Så det er jeg rigtig glad for, og i Enhedslisten vil vi altid gerne samarbejde om gode forslag. Tak for det. Så er det her Ole Birk Olsen. I Liberale Alliance synes vi, at skatten er for høj i Danmark. Det hænger sammen med, at skattetrykket i Danmark er verdens højeste. Og derfor vil vi gerne sænke skatten. Og Anders Samuelsen fandt på et tidspunkt på, at han ville illustrere vores resultater med en pokal for hver milliard, vi havde sænket skatten med. Jeg synes ikke, at Enhedslisten skal have pokaler for Enhedslistens økonomiske politik. Jeg foreslår klaphatte. For hver gang Enhedslisten sænker indkomsterne hos de mennesker i Danmark, der har de laveste indkomster med 0,1%, så synes jeg, at Enhedslisten skal have en klaphat. Og det vil sige, at Enhedslisten skal have 16 klaphatte
fordi Enhedslistens politik sammen med regeringen har sænket indkomsterne for de folk med de laveste indkomster i Danmark med 1,6%. Hvis det er, at vi kommer ned til Enhedslisten med 16 klaphatte, vil Enhedslisten så stille op til en film eller et billede, hvor vi overrækker de 16 klaphatte til fru Mai Villadsen? Fru Mai Villadsen? Ja, jeg synes, det er ærgerligt, at ordføreren ikke i stedet tilbyder os pokalerne. Fordi jeg synes, vi har i fællesskab faktisk gjort rigtig meget, også for dem i vores samfund, som har mindst. Så er det rigtigt. Vi har lavet aftaler, som for eksempel øger indkomstuligheden ved at hæve eksempelvis cigaretafgifterne. Men det gør jo noget i forhold til sundheden i vores befolkning, så det står jeg simpelthen fuldt og helt på mål for. Er vi så i mål? På ingen måde. Vi skal mindske uligheden i vores samfund, og det vil vi rigtig gerne i Enhedslisten. Vi vil også gerne lave skattepolitik. Vi vil gerne beskatte dem, som ikke er skattelettelser hårdere, og så vil vi gerne lette skatten for dem i bunden. Hr. Ole Birk Olsen. Jamen, der er noget, fru Mai Villadsen har misforstået. En pokal får man, hvis man gennemfører sin politik. Hvis man offentligt går ud og siger, at man vil hæve indkomsterne for de fattigste, men tværtimod sænker indkomsterne for de fattigste, så skal man have klaphatte. Det er sådan, reglen er. Og derfor spørger jeg, om fru Mai Villadsen vil tage imod de 16 klaphatte, som vi gerne vil komme forbi med og filme fru Mai Villadsen tage imod. Fordi Enhedslisten har været med til at sænke indkomsterne for de fattigste i Danmark, dem med de laveste indkomster i Danmark, med 1,6% i det samarbejde, som Enhedslisten har med regeringen og de andre røde partier. Hvorfor? Nu kender jeg ikke klaphatte og pokalreglen, som man åbenbart har i Liberal Alliance. Men altså, hvis hr. Ole Birk Olesen kommer ned med en klaphat, så vil jeg da gerne drikke en kop kaffe og snakke lidt om økonomisk politik. Vi bliver nok næppe enige. Tak, så er det her Jens Rode. Ja, tak. Vi har hørt Enhedslisten tage kampen op for at bekæmpe børnefattigdom i forbindelse med Ydelseskommissionen. Stor respekt for det. Men der er også, når man nærlæser i Ydelseskommissionens udspil, som rummer egentlig gode ting, men også noget, som jeg ikke... som jeg synes er et stort problem, og det er, at man vil afskaffe nogle særlige satser for unge under 30 år med visse psykiske lidelser. Det betyder, at de mennesker med psykiske lidelser, som i forvejen har det svært nok, fordi vi underprioriterer psykiatrien i det her land, de går fra 11.698 om måneden til 6.600. Vil Enhedslisten være med til at sørge for, at det ikke kommer til at ske? Ordføreren, værsgo. Tusind tak til hr. Jens Rode for spørgsmålet. Og jeg blev lige så bekymret, tror jeg, som ordføreren, da jeg læste det element i anbefalingerne. Fordi er der nogen, der har det svært, så er det da unge med psykisk sygdom. Det har de også netop, som ordføreren siger, fordi vi har en psykiatri, som i vores land simpelthen ikke er god nok. Vi har gjort, hvad vi kan for at rette op på det i finanslovsforhandlinger. Men der er lang vej igen. Og ja, det vil Enhedslisten selvfølgelig sørge for og arbejde for, at de unge mennesker, som bliver ramt af Ydelseskommissionens forslag, ikke vil blive det, når en aftale lander. Det vil vi arbejde så hårdt på, som vi kan. Hr. Jens Rode. Man har for mig Villadsen den samme determination, som jeg har oplevet det i forhold til børnene, som jeg helt støtter op om, fordi den er rigtig. Vi har behov for nogle børnerettigheder i det her land, der bliver taget alvorligt. Det kunne måske også gøre, at der på sigt kommer nogle færre psykiske lidelser hos de unge mennesker. Så det er en god investering, før det sker. Men vil Enhedslisten gå lige så determineret til værks, som vi agter at gøre det for KD, fordi jeg må jo sande, at der har Enhedslisten nok lidt mere at skyde med. Ordføreren. Tak til ordføreren for Kristendemokraterne for faktisk at rejse børnene som en del af Blå Blok. Det synes jeg er rigtig vigtigt, at den stemme også bliver hørt der. Vi går altid meget determineret til forhandlingerne. Det lover jeg også at gøre på det her område, for det er rigtig vigtigt, at vi ikke bare omfordeler fattigdom, men faktisk løfter alle i vores samfund. Tak, så er det fru Ellen Trane Nørby. Ja, tak. Jeg vil egentlig spørge Enhedslistens ordfører, og tak for talen, om Enhedslistens ordfører virkelig mener, at det bedste for at få folk ind i arbejdsfællesskabet,
det er at gøre ydelsesniveauerne så høje, at vi grundlæggende står i en situation, hvor rigtig mange borgere, der i dag står op, går på arbejde, har et lavindkomstjob, får mindre udbetalt til sig selv og deres familie, end for eksempel folk, der med det forslag, som Enhedslisten er kommet med, lige er kommet til Danmark og kommer ind på en ydelsessats. Og i den forbindelse vil jeg også gerne spørge Enhedslistens ordfører, fordi jeg troede sådan set, at solidaritet det handlede om at sikre for eksempel, at vi bryder den negative sociale arv i en form, hvor børn og unge ikke vokser op i en familie, hvor forældrene er ekskluderet fra arbejdsfællesskabet. At det sådan set var solidaritet at sikre, at flere kommer ind i arbejdsfællesskabet, at de har en arbejdspligt som udgangspunkt, og vi på den måde sikrer, at man netop ikke bliver sat ud på et sidespor. I Enhedslisten vil vi enormt gerne være med til at sikre, at folk kommer i arbejde, og sikre at skabe arbejde til folk. Og vi vil meget gerne være med til at bryde den sociale arv for børn. Særligt jo børn, der vokser op i fattigdom, kan vi jo se, har en kæmpe risiko for at ende i arbejdsløshed og ende i fattigdom på sigt. Bare et år i fattigdom har enorme konsekvenser for et barns liv på sigt. Og jeg vil virkelig bare anholde den præmis om, at hvis man laver et kontanthjælpsloft eller andet, at det så betyder, at der magisk opstår en masse arbejdspladser, som folk kan få. For det har vi set, det ikke har gjort. Hvad har kontanthjælpsloftet, som Venstre har indført, gjort? Ja, det har ført til, at tusindvis af familier og børn er endt i fattigdom, og det skaber mange problemer på sigt. Så det, jeres politik står for, vil jeg med al respekt sige, ikke er noget, der bryder den sociale arv. Spørgeren, værsgo. Jo, tak. Det var måske også for meget for langt, at jeg stillede to spørgsmål og håbede på at få bare måske et enkelt svar. Så fik jeg så nul, og sådan går det jo nogle gange. Altså, jeg skal bare forstå, om Enhedslistens ordfører virkelig mener, at det er solidarisk over for de børn, der vokser op i et hjem, hvor forældrene står uden for arbejdsmarkedet, og hvor deres økonomiske incitament til at komme ind på arbejdsmarkedet er ikke eksisterende. Fordi Enhedslisten og den politik, man nu fører sammen med den nuværende regering, grundlæggende gør, at det for rigtig mange familier er mere attraktivt at være på ydelser, end det er at stå inden for arbejdsmarkedet. Er det solidaritet med de børn? Værsgo. Jamen, jeg vil bare gerne lige understrege, at i Danmark kan man altså ikke bare være på passiv forsørgelse. Der skal man tage et arbejde, når man bliver det tilbudt. Man kan ikke bare ligge hjemme på sofaen og se Netflix, som jeg har hørt højrefløjs politikere udtale. Og det bekymrer mig rigtig meget, at der er mange, der har den opfattelse. Vi skal hjælpe folk i arbejde, og det bedste, man kan gøre for en familie, er selvfølgelig at sikre, at folk kommer i arbejde, men det skaber simpelthen ikke arbejdspladser og fattiggør mennesker. Tak. Næste spørger er hr. Rasmus Nordqvist. Værsgo. Ja, tak. Og tak til fru Maja Villadsen for talen. Jeg vil også sige tak for samarbejdet, ikke bare til ordføreren, men også til de gode landmænd i partiet, som jeg jo tilbringer mange timer med det er godt. For tiden. Noget, jeg er lidt nysgerrig på, vi ser tilbage på 2 år siden folketingsvalget, men også 2 år siden europaparlamentsvalget, hvor Enhedslisten jo for første gang fik en plads i parlamentet. Og når vi ser på dagsordnerne i dag omkring biodiversitetskrisen og natur, så må man sige, at det er EU, der hjælper os med at skubbe i Danmark på, at vi skal beskytte. Der er lige nu sager på vej omkring, at vi skal beskytte 30%, særligt beskytte 10% af arealerne i Europa. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at høre, efter de her 2 år i parlamentet, og det har også gjort, at Enhedslisten har revurderet sin udmeldelsesdagsorden af EU, som man nu kan se, at Enhedslisten også være en del af os andre, der kæmper egentlig for et grønnere og mere solidarisk Europa. Værsgo, ordføreren. Jamen, Enhedslistens medlem af Europaparlamentet, Nikolaj Villumsen, kæmper da hver eneste dag for et grønnere og mere solidarisk Europa. Og så sent som i fredags, tror jeg det var, så kom der jo netop en aftale på naturområdet, hvor jeg også ved, at han har spillet en enorm stor rolle, blandt andet i at arbejde for at forbyde bumtrawl. Så det er jeg rigtig tilfreds med. Men jeg vil så også sige, meget nær klimakollega med ordføreren, så har vi jo også siddet i, forhandling efter forhandling på klimaområdet og oplevet, hvordan EU er begrænsningen på, at vi kan gøre det, vi har behov for på klimaområdet. Det er forbud mod nysalg af diesel- og benzinbiler. Det er den reklamer ja tak-ordning, som SF kæmper så indad for. Det er EU, der forhindrer det. Så det der rosenrøde billede, jo, det er det. Fordi man ville indføre det i sidste røde regeringsperiode, og det kunne man ikke på grund af EU. Så det rosenrøde billede, man har i SF, det synes jeg også måske er lidt mere nuanceret end som så.
Spørgeren, værsgo. Lige i forhold til reklamer, ja tak, så glæder mig til, at svarene fra kommissionen bliver lidt tydeligere, netop at EU står ikke i vejen for det her. Det er en dansk beslutning. Men når jeg spørger ind til det her, så er det jo fordi, når man netop, jeg ser jo jeres medlem i Europaparlamentet, og jeg ser det fantastiske arbejde, som han laver dernede. Flot, stor applaus for det. Men jeg ved også bare, når man er en del af et fællesskab, hvis man hele tiden står og kigger hen mod døren, så er det også svært at få lov til at virkelig præge et fællesskab, fordi så står de andre og kigger, er de på vej ud, er de på vej ind? Så det er egentlig derfor, jeg stiller spørgsmålet om de her to år, og jeg stikker et ja-nej-småproblem, det er der en diskussion omkring det tilhørsforhold til EU og det fællesskab, vi har i Europa? Værsgo. Altså, i Enhedslisten diskuterer vi hele tiden vores politik, også vores EU-politik. Det er ikke nogen hemmelighed overhovedet, men vi forholder os da meget kritisk til, når EU sætter markedet over klimaet, sætter markedet over arbejdstagerrettigheder, og det er jo selvfølgelig der, vi står, og jeg forstår faktisk ikke, at SF ikke også nogle gange kan blive lidt mere forbitret over, hvor meget EU også er med til at forhindre. Og jeg er enig på naturområdet, så gør vi rigtig meget sammen, og jeg er rigtig glad for det samarbejde, der er, særligt i parlamentet, mellem SF og Enhedslisten. Tak. Næste kort bemærkning er til fru Heidi Bang fra Venstre. Værsgo. Ja, tak for det, og tak for talen fra ordføreren. Det, jeg gerne vil høre lidt om, det er Enhedslistens syn på lighed. Og her taler vi ikke økonomisk lighed, vi taler lighed i tryghed. For det er jo sådan, at vi har nogle kriminelle udlændinge, som er på vores udrejsecenter, og dem kan jeg så forstå, at Enhedslisten mener, at de skal have en fodlænke på, og så er det problem ellers klaret. Og det, jeg ikke helt forstår, det er, hvordan skulle de kriminelle udlændinge bakke op om at passe på den fodlænke, gå med den, sørge for, at den har fået strøm og el, og hvad det nu er, der skal til, for at den fungerer, når man ikke engang vil leve op til de krav, der er i dag på udrejsecentrene. Altså, det er jo ganske beskedne krav, vi som samfund stiller for, at man skal overholde det demokratiske samfund har sat som spilleregler, for man er i Danmark, og det gør man ikke engang i dag. Så vil ordføreren venligst forklare os det. Værsgo, ordføreren. Altså, jeg er ikke retsordfører, men jeg går derud fra, at hvis man bryder med fodlænken, som det er i dag, hvis man er dømt til at gå rundt med sådan en, så har det en sanktion. Så derfor synes jeg ikke, det kan være så underligt. Altså, så har det sanktioner, hvis ikke man lever op til det, man skal. Men jeg må sige, jeg synes, de løsninger på et udrejsecenter, som den tidligere regering foreslog, hvor man ville placere dem på Lindholm til en pris per overnatning, der kostede mere end en overnatning på D'Angleterre, det var en måde at være fuldstændig ligeglad, også med skattekroner. Så det forstår jeg slet ikke, at man vil bruge penge på. Værsgo, spørgeren. Jeg synes faktisk, der var stor omsorg i, at man vil sikre, at man får flyttet udlændinge, altså dem, der ikke kan finde ud af at opføre sig efter de spilleregler, vi som demokratisk samfund sætter, på en måde, hvor at det skaber mindst mulig utryghed. For det er jo lige præcis det, vi snakker om. Det er, at der er en skævhed i utrygheden, eller i trygheden i Danmark. Det er ikke alle borgere, der oplever, det er lige trygt. Og lige nu der er placeret et problem over ved Kærshovedgård med stor utryghed, fordi at man ikke fra regeringsstøttepartier sætter sig ned og finder en fælles løsning. Så det mener jeg virkelig, at Enhedslisten har en forpligtelse til at komme med nogle seriøse bud i den debat. Værsgo. Jamen, i Enhedslisten mener vi egentlig heller ikke, at den nuværende situation er holdbar. Vi så gerne, at man indrettede det her område på en helt anden måde, men hvis det skal være sådan, at der skal være udrejsecentre på den måde, som der er i dag, så synes jeg, man burde lave det i langt mindre enheder. Tak. Næste spørger er fru Katrine Oldag fra Radikale Venstre. Værsgo. Tusind tak, og tak for talen, og tillykke med det politiske lederskab. Det er jo dejligt at have en midtjyde fra Kibæk på den post. Det er vi mange, der er glade for derhjemme. Det, jeg egentlig vil spørge til, det er økonomi. Fordi vi har nok brug for i Radikale Venstre at høre sådan helt tydeligt fra Enhedslisten. Mener Enhedslisten sådan helt grundlæggende, at vi i Danmark har et problem med at få besat en masse arbejdspladser? Jeg taler simpelthen om hænder og fødder, altså ikke teoretisk arbejdsudbud eller noget som helst, men mennesker i hjemmeplejen, pædagoger, minimumsnormeringerne, helt over på det private arbejdsmarked, IT-branchen, alle mulige, og den grønne omstilling, som statsministeren også er adresseret. Mener Enhedslisten, fordi vi har fået lidt forskellige signaler fra forskellige enhedslistefolk, at der er et problem
med at finde arbejdskraft nok. Værsgo, ordføreren. Jeg tror, for at være helt ærlig, lidt at signalforvirringen kommer fra de radikale. I Enhedslisten mener vi selvfølgelig, at der mangler hænder på plejehjemmene. Det er derfor, vi har sat penge af til faktisk at uddanne flere. Der mangler i den grad hænder til den grønne omstilling. Så det betyder, at vi skal satse meget mere på erhvervsuddannelserne, lige præcis som statsministeren nævnte. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Det vil vi selvfølgelig gerne. Der er en femtedel af alle unge på en ungdomsovergang, som ikke får en ungdomsuddannelse. Det skal vi da gøre noget ved, og det vil vi meget gerne være med til. Men det, jeg læste i Berlingske i morges, det handlede om teoretisk arbejdsudbud, som man får gennem nogle regnemodeller, hvor man så kan hæve topskattegrænsen eller andet. Og det tror jeg ikke særlig mange meter på kommer til at skabe rigtige hænder ude på det rigtige arbejdsmarked. Vi er klar til at diskutere rentefradrag, skatten i bunden, meget andet med radikale. Men det der teoretiske arbejdsudbud, som i virkeligheden jo godt kan være dække for at lave reformer, som slår dem, der har mindst i hovedet, det er vi ikke med til. Spørgeren, værsgo. At Enhedslisten ser Radikale Venstres udmelding som en kriserklæring, det var det på ingen måde overhovedet. Jeg synes faktisk, vi har budt op til dans, så bredt som vi overhovedet kan. Og der står også rigtig meget om arbejdskraft i den artikel. Der står også noget om arbejdsudbud. Det er rigtigt. Begge dele er sådan set nævnt. Og her går det egentlig på arbejdskraften. Og der er der jo, og jeg er også rigtig glad for, at ordføreren taler om, at der skal investeres i uddannelse, som var svaret til min kollega fra Radikale Venstre. Men der skal altså nogle investeringer til i en helt anden skala, end det vi har lavet indtil videre. Så hvor er det, Enhedslisten ser, at vi kan finde den helt store klump finansiering til de visioner, vi har sammen, måske særligt på uddannelsesområdet? Værsgo. Jamen, i Enhedslisten kommer vi gladeligt med finansieringsforslag til hver eneste finanslovsforhandling. Vi mener, man skal tilbagerulle nogle af de skattelettelser, der blev lavet i sidste valgperiode. Vi er også klar til at kigge på rentefradrag og på mange andre områder. Så vi er klar til samarbejde. Jeg vil sige, selvfølgelig skal der ske rigtig meget på uddannelsesområdet, men helt ærligt, det er altså en kriserklæring, når man siger, at man vil hæve pensionsalderen, fjerne efterlønnen, sænke SU'en, gøre alt muligt, som i øvrigt strider med forståelsespapiret. Tak. Næste spørger er hr. Hans Andersen fra Venstre. Værsgo. Tak for det. Ydelseskommissionen kom i mandags med rapporten, og Enhedslisten havde vel varmet lidt op for inden. Det var for sådan, jeg læste og hørte det. Og så vil jeg bare spørge ind til, om den røde linje, der blev talt om forinden, om den stadig består. Så hvor mange børn er det, som Enhedslisten mener skal løftes, og familier, der skal løftes, for at vi ikke her i efteråret skal have et valg? For ellers er det jo bare tomme ord, så er det jo bare retorik. Og det er sådan set lidt optaget af, fordi det er helt sikkert, altså vi er ikke enige, Venstre og Enhedslisten, men jeg er bare optaget og nysgerrig på, hvor meget mener Enhedslisten det her? Værsgo, ordføreren. Det jeg og vi i Enhedslisten har sagt, er hverken tommer eller retorik. Vi skal have trukket det her samfund i den rigtige retning, mindske uligheden og mindske børnefattigdommen. Og dermed også have gjort op med alle de ulighedsskabende forslag, som den tidligere regering stod for. Det er kontanthjælpsloft, den 225-timers regel, integrationsydelsen og meget andet, som har betydet, at familier lever i fattigdom. Så spørger ordføreren mig konkret til, hvor mange børn, der skal ud af fattigdom. Ja, stod det til Enhedslisten alene, så var det da nul, at der er levet i fattigdom. Det er da klart. Det er da ingen, der er tjent med i et rigt land som det danske. Hvor vi ender i forhandlingerne, det er jo ja, spændende at se, men vi kommer til at slås med næb og klør for, at den bliver så god som overhovedet muligt. Værsgo, spørgeren. Ja, der var så ikke nogen rød linje. Den skal være så god som overhovedet muligt, den aftale, og nu er spørgsmålet, om regeringen overhovedet ønsker at lave en aftale med Enhedslisten, fordi det, der er lagt op til, det er jo den samme økonomiske ramme. Og der er jo ikke nogen hemmelighed, at vi synes ikke om at rive kontanthjælpsloftet ned. Der er vi uenige med Enhedslisten. Vi skal sikre, at det kan betale sig arbejde. Vi sikrer, at altid er en mærkbar gevinst ved at gå i arbejde. Og det er sådan set det bedste, vi kan gøre for børnene, at de ser, at mor og far begynder at gå på arbejde. Det er sådan set det, vi synes. Men man bare konstaterer, at det er ord og kun ord. Og Enhedslisten ønsker ikke at sætte handling bag. Værsgo.
Jeg vil måske bare adressere det, som ordføreren og mange andre bliver ved med at sige, at det ikke kan betale sig at arbejde. Det kan det i høj grad i Danmark i dag. Og jeg vil også sige, at det ydelsesniveau, vi efterhånden har, det er simpelthen også med til at presse lønningerne på vores arbejdsmarked og de forhold, der er. Det skaber jo nærmest sådan en nemlificering, hvor folk er så bange for at ryge ud af arbejdsmarkedet over på de meget, meget lave ydelser, at de lader sig koste rundt til hvad som helst. Det kan vi ikke være bekendt. Også derfor, så skal vi have gjort noget. Tak. Næste spørger er fru Stine Pilt Olsen fra Konservative Folkeparti. Værsgo. Ja, og tak for talen. Og jeg vil gerne gå i en lidt anden retning. Nu kommer jeg jo selv fra Sydhavsøerne, og der er et område, hvor man sædvanligvis giver virksomhederne videre til næste generation. Eksempelvis har vi mange landbrugsvirksomheder. Derfor fylder det utrolig meget på de kanter, når nu regeringen med støttepartierne har valgt at tredoble skatten på generationsskiftet. Og det er jo næppe en overraskelse, at vi i det konservative kæmper hårdt for at få den afgift afskaffet. Derfor kunne jeg godt tænke mig at spørge, hvorfor at det er næste generation ikke må føre en virksomhed videre, uden at der skal pålægges en urimelig afgift. Altså helt grundlæggende, så vil jeg ikke mene, at det er urimeligt, at fordi man er født til noget, så vil jeg ikke mene, det er rimeligt, at fordi man er født til noget, så skal man have en skatterabat i forhold til alle andre. Det mener jeg simpelthen ikke er rimeligt. Og der er også tal, der viser, at det faktisk heller ikke gavner samfundet økonomisk. Så derfor så støtter vi ikke i Enhedslisten, at man laver det om. Vi var rigtig glade for, at den rabat til arvinger, den blev fjernet. Værsgo, spørgeren. Jamen, ordføreren må vel anerkende, at vejen til velfærd, det går igennem arbejdspladser. Hvordan kan man så forsvare og pålægge nogle ekstra byrder på de her arbejdspladser, så vi måske flytter dem ud af landet? Hvordan har ordføreren tænkt sig at finansiere i fremtiden? Hvad er, når Enhedslisten tilsyneladende glemmer, hvor pengene kommer fra? Værsgo. Ej, i Enhedslisten glemmer vi aldrig, hvor pengene kommer fra. Men jeg synes, man glemmer, når man taler så meget om den her generationsskifteskat, at det også er unfair over for de andre virksomheder, hvor der ikke lige er en arving eller nogen til at overtage fra familien. Jeg synes simpelthen, det er urimelig forskelsbehandling af nogen, der bliver født til penge i forhold til andre, der ikke gør. Så derfor mener vi, som vi gør i Enhedslisten, jeg mener desuden også, at vores velfærdssamfund er en forudsætning for, at vi kan have gode og veldrevne virksomheder i Danmark. Vi er jo i et land, hvor det er rigtig godt at drive virksomhed. Tak. Næste bemærkning er til fru Mette Thiesen fra Nye Borgerlige. Værsgo. Tak. Der er så mange ting, man kunne spørge om ud fra det, som ordføreren holder tale om, og de svar, der er kommet, men jeg holder mig til det, jeg er forberedt. Da regeringen tilbage i marts nedsatte en taskforce, der skulle undersøge, om det var muligt at hente IS-terrorister og deres børn fra Syrien til Danmark, der kaldte Enhedslisten det en syltekrukke. Og det endte jo som bekendt med, at statsministeren foretog et usselt og uværdigt svigt af danskernes sikkerhed. Og stik imod alle løfter, der ville regeringen nu hente 3 IS-terrorister og deres 14 børn til Danmark. Slutter sagen her for Enhedslisten? Eller har regeringen ikke leveret et tilfredsstillende resultat? Det er jo vigtigt at huske på, at Enhedslisten for bare få måneder siden stillede forslag om, at alle børn med dansk statsborgerskab i de syriske lejre skal hentes til Danmark. Værsgo, ordføreren. Selvfølgelig slutter sagen ikke her for os i Enhedslisten. Vi mener, at alle danske børn selvfølgelig skal hjem til Danmark. Og det kommer de ikke med den her aftale, det her forslag, og det bekymrer mig meget. Det vil vi selvfølgelig arbejde benhårdt for. Men jeg vil godt anholde det, som ordføreren siger i sit spørgsmål, om at statsministeren laver et usselt og uværdigt svigt af Danmarks sikkerhed. Nej, det er godt nok dem, der ikke lytter til PET's trusselsvurdering, fordi det er politiets efterretningstjeneste, som siger meget direkte, at det er farligere for din og min og vores allesammens sikkerhed at lade folk blive dernede, fordi de kan flygte ud af lejrene, børnene kan blive radikaliseret, og det synes jeg godt nok er uværdigt, at man ikke lytter til. Men jeg må bare lægge til grund, at Nye Borgerlige, de lytter ikke til politiet. Tak. Næste. Værsgo. Spørg mig igen. Der er jo ikke noget, der har ændret sig. På nuværende tidspunkt.
Og vi ønskede også i Nye Borgerlige, at alle IS-terrorister skulle have frataget deres danske statsborgerskab, uagtet at de blev statsløse. Men statsministeren har jo været meget klar i spyttet om, at Danmark ikke er deres hjem, fordi de har besluttet at tilslutte sig Islamisk Stat og vedkendt sig terrorens ansigt. Men fru Mette Frederiksen valgte at give efter for blandt andet Enhedslisten, som troede med bål og brand, hvis ikke regeringen lystrede. Hvor langt vil Enhedslisten gå, hvis der ikke kommer flere end de tre IS-terrorister og deres 14 børn til Danmark? Vil man vælte en eller flere ministre? Er man ligefrem klar til at trække støtten til regeringen, tak, eller vil man frede den? Værsgo. I Enhedslisten kommer vi til at arbejde benhårdt for, at de sidste danske børn også kommer hjem. Og jeg kan simpelthen ikke forstå, hvordan man føler, man kan have politisk troværdighed, når man bliver ved med at turnere rundt og sige, at udlændinge de skal udvises. Og man så ikke henter danskere hjem til Danmark, at man ikke ønsker det, det synes jeg simpelthen er så dobbeltmoralsk. Tak. Jeg skal minde om, at vi ikke bruger direkte tale i forhandlingerne. Den næste bemærkning er til fru Louise Schack Elholm. Værsgo. Tak. Jeg kunne forstå på fru Maj Villadsens svar til min kollega, fru Heidi Bank, at Enhedslisten ønsker, at de udviste kriminelle asylansøgere og flygtninge skal sendes i mindre enheder. Men jeg kan også forstå, at retsordføreren for Enhedslisten har foreslået, at de skal sendes hjem med fodlænke. Så er det det, som Enhedslisten mener, at man skal sende dem hjem til der, hvor deres familier bor rundt om i Danmark, og så skal de have fodlænke på? Værsgo. Kort fortalt, ja, det er vores politik, men vi ved godt, at der ikke er flertal for det, og så må man jo finde en løsning på det udrejsecentre-problematik, der er i dag. Der foreslår vi mindre enheder. Værsgo, spørgeren. Det bekymrer mig jo selvfølgelig noget, at man vil sende dem hjem på fodlænke. Jeg forstår sagtens ønsket. Problemet er, at man kan ikke hindre dem i at tage fodlænken af. Og så har vi overhovedet ikke styr på, hvor de her meget kriminelle udviste, de befinder sig henne. Så derfor er det noget bekymrende, at man vil bare lade dem rende rundt sådan over det hele. Så hvordan vil man så sikre trygheden for danskerne? Tager det ikke netop de steder hen, hvor der i forvejen er rigtig stor utryghed? Er det ikke de steder, mange af dem typisk vil finde hen igen? Værsgo. Altså undskyld mig, men det er jo sådan i dag, at det er mennesker, der har udstået deres straf, og derfor kan de rejse frit rundt i vores land. Så det kan de da allerede gøre. De kan allerede tage til København eller til Sorø eller andre steder hen. Så spørgsmålet synes jeg er lidt skørt, men vores politik er, som vores retsordfører har sagt, og når den ikke kan blive gennemført, fordi der ikke er et flertal for det, så synes jeg, det vil være bedre at dele dem op i mindre enheder. Tak. Næste kort bemærkning er til Christoffer Aagaard Melson. Værsgo. Ja, tak for ordet. Jeg vil følge lidt op på, at ordføreren stillede sig op og roste, eller nærmest var stolt af den her tredobling af afgiften på generationsskifte af virksomheder, som man har fået igennem sammen med resten af Rød Blok. Problemet her er jo, at det er jo ikke penge, der er tjent, man bliver beskattet af. Det er jo en fremtid indtjening. Og hvis vi nu tager landdistrikterne, der kan det være rigtig, rigtig, rigtig svært at få lov at låne penge til en fiktiv værdi af en virksomhed, som du aldrig ved, om kommer til at tjene penge. Og derfor står mange jo i den situation, at de skal starte med en kæmpe gæld, hvis de skal fortsætte med at drive den, for eksempel den lokale tankstation eller den lokale autoværksted ude i landdistrikterne. Så jeg vil egentlig bare spørge ordføreren, om du ordføreren ikke kan se udfordringen i, at alle de her familieejede virksomheder, de lukker i vores landdistrikter, fordi man enten ikke kan låne pengene, eller ikke tør at binde an med at starte med at drive en virksomhed med en kæmpe gæld. Værsgo. Jamen, jeg vil holde fast i, at jeg synes, det er mest fair, at man bliver beskattet lige, og at folk, der arver, ikke får fortrinsret eller fordele til fordel for andre. Så vil jeg så også sige, at det er helt rigtigt, at vi har rigtig store problemer med lånemuligheder i vores landdistrikter. Jeg er rigtig glad for, at der nu endelig er kommet et forslag til at gøre noget, særligt på boligområdet. Det er jeg godt klar over ikke er det samme. Men det betyder så uendelig meget, fordi der simpelthen er områder i vores land, hvor man nærmest ikke kan få lov til at låne til en bolig. Værsgo, spørgeren. Ja, forstod jeg ikke helt. Så vil jeg prøve at spørge på en anden måde. Nu ordførerens kollega Peter Velblom, han problematiserede før den udvikling, ordføreren har været med til at skyde i gang med, at dansk landbrugsjord, det bliver solgt til f.eks. udenlandske kapitalfonde, fordi at familien har ikke råd til at beholde det på dansk ejerskab. Tror ordføreren, at udenlandske kapitalfonde
er bedre til at forvalte, hvad hedder det, den danske jord eller udenlandske kapitalfonde er bedre til at tage lokalt ansvar end Lego og Danfoss er? Værsgo. Nu er min egen kæreste selv landmandssøn. Og jeg vil synes, det var rimelig uretfærdigt, hvis han fik en skattefordel ved at kunne få lov til at overtage gården fra sin far, end hvis Rasmus Vestergaard eller en anden landmand skulle. Jeg synes simpelthen ikke, det er fair. Men der er et kæmpestort problem. Der er et kæmpestort problem med udenlandske kapitalfonde, der kommer og opkøber vores landbrug. Jeg er rigtig, rigtig bekymret over det, og det skal vi gøre noget ved. Det er derfor, vi blandt andet også sammen med Konservative har foreslået en jordbrugerfond, hvor man så derefter kan sælge jord videre til eksempelvis danske landmænd. Tak til Enhedslistens ordfører. Der er ikke flere korte bemærkninger. Den næste ordfører er Søren Pape Poulsen. Om et øjeblik, naturligvis. Vi skal lige... Tak for det. Værsgo. Tak for det. I sidste uge gik Poul Schlüter bort. Danmarks statsminister, som alle os, der levede dengang, husker. Og dem, der har hørt om ham for første gang her i den seneste tid, har allerede nu lært, hvor vigtige forbedringer han leverede. Ikke mindst, når det gælder Danmarks økonomi. For Poul Schlüter bekymrede sig om vores økonomi og foretog grundlæggende ændringer, som eksempelvis fast kronekurs, afskaffelse af dyrtidsreguleringen, omstillingen til et opsparende samfund og meget, meget mere. Men vidste I, at Poul Schlüter også har forudsagt de økonomiske udfordringer, vi har i dag og får fremover? Jamen, det gjorde han tilbage i 1986. 1986, det er jo længe siden, at nogen, der siger, selvom vi nok er nogen, der synes, at så længe er det heller ikke siden. Men alligevel, det var dengang, Kim Larsen sendte albummet forklædt som voksen på gaden. Det var dengang, der var noget, der hed Vestberlin, og dengang Argentina vandt VM i fodbold i Mexico. Der blev Schlüter nemlig spurgt, om han i telegramstil til distriktsbladene sammenslutningsjubilæumsarrangement vil give sit bud på, hvordan Danmark vil se ud om 50 år, altså i 2036. Sådan lidt sjovt at genlæse en tekst, hvor Jens Lyn er en populær reference. Og det er imponerende at læse følgende, jeg citerer. I 2036 vil der være mange flere ældre end i dag. Antallet af personer mellem 20 og 70 år vil være mindre, ligesom antallet af børn vil være det. Det betyder, at en stadig mindre del af befolkningen skal forsørge en stadig større del, lyder forudsigelsen. Det er selvfølgelig delvist et gæt og delvist en mand, der også kunne fremskrive befolkningsudviklingen. Forudsigelsen rummer også, at flere vil gå på pension på forskellige tidspunkter, udnytte deltidsordninger og lignende pensionskassernes engagement. Og så siger han også, at videotelefonen vil være lige så almindelig, som telefonen er det i dag. Ja. Der er også forudsigelser, som ikke holder stik i det skrift, han lavede, men der er også 15 år tilbage jo, inden vi har 2036. Jeg er stolt af at have delt parti med en mand, der beskæftigede sig med at forbedre Danmark. En statsminister, der turde tage tyren ved hornene og tænke langsigtet. Han er et eksempel til efterlevelse, også den dag i dag, hvor folketingssalen lukker, imens Danmark er ved at genåbne. Coronaen kan vi snart tale om i datid, men der er jo en regning. Fordi tidligere regeringer har tænkt sig om, så har vi jo haft råd til coronaregningen. Men selvom borgerlige reformer har polstret Danmark til en krise, så står vi jo med en udfordring. Coronakrisen har været dyr. Statskassen har jo været åben for milliarder. Dansk erhvervsliv har mistet 258 milliarder kroner i tabt omsætning. Og alligevel har der aldrig været talt så lidt om, hvor pengene kommer fra. Og den tid skal vi nu sammen herinde finde nu. Formanden for Kommissionen for Anden Generations Reformer, professor Nina Schmidt, siger, at vi politikere skal op i gear med reformerne, for ellers hænger den danske velfærdsmodel ikke sammen økonomisk. Det tager vi lige igen. Altså, vi skal reformere, for ellers hænger velfærden ikke sammen.
Og løfter om en markant dyrere offentlig sektor hjælper os jo ikke. Vi skal have mod til at prioritere, og vi skal sige det højt, at vi ønsker at prioritere. Og ellers ender vi med, at den offentlige sektor skal være 69 milliarder kroner dyrere, bare hvis vi følger det demografiske træk. Det ville være en falliterklæring, for det svarer til at sige, at man ikke kan forbedre noget som helst i budgetter eller den offentlige sektor. Vi foreslår konkret i Det Konservative Folkeparti, at vi sænker skattetrykket for både borgere og virksomheder, gør det mere attraktivt at tage et arbejde for de, som står uden for arbejdsmarkedet, og ikke modregner de ældre i deres folkepension, hvis de vil give et nap med på arbejdsmarkedet. Vi har brug for at øge arbejdsudbuddet. Der er brug for reformer, for økonomien og konkurrenceevnen skal være på plads. Som den gode Schlüter også sagde, vi skal søge at gøre virksomhederne så stærke som overhovedet muligt, så de igen får evne til på naturlig vis at skabe nye, produktive arbejdspladser og sikre medarbejderne en god realløn. Derigennem øger vi samtidig det offentliges indtægtsmuligheder, og vi skaber større social sikkerhed netop for de svageste grupper. Derigennem skaber vi i det hele taget bedre livsvilkår for menneskene i vores samfund. Det er sandt den dag i dag, som det var den gang. For det er med det overskud, at vi også kan investere i vores velfærdssamfund. Blandt meget andet ser blandt andet frem til, at vi efter sommerferien skal forhandle en ny sundhedsreform. Vi skal sikre flere praktiserende læger og et enklere og bedre sundhedsvæsen. Og jeg både håber og tror, at den aftale, den tidligere VLAG-regering lavede sammen med Dansk Folkeparti, kan udgøre en vigtig del af det udspil, som regeringen kommer med. Jeg håber også, at vi kan gøre en bedre indsats for vores ældre, som bliver udskrevet for tidligere, og som nogle gange bliver tabt mellem sygehuset og kommunen. Og når det gælder vores ældre, så håber jeg, at næste samling jo endelig bliver der, hvor vi får talt noget mere om værdigheden, det frie valg, respekten for det enkelte menneske i ældreplejen, i stedet for, at det er en konkurrence om, hvem der sender flest penge. Det får man jo ikke nødvendigvis mere omsorg af. Og det ved jeg, at vi kan gøre sammen herinde. Og hvis vi vil, og hvis vi tør at tænke langsigtet, så er jeg helt sikker på, at gode løsninger venter. Det var det fremadrettede, men det er jo en afslutningsdebat. Vi skal jo også se lidt tilbage på året, der er gået. Og nu kommer jeg med en cliffhanger her, at nu har jeg to emner tilbage, og nu bliver Socialdemokraterne sure på mig. Når vi ser tilbage på regeringen, det gik så godt indtil nu. Når vi ser tilbage på året, der er gået, så er der jo naturligvis en sag, som er helt uundgåelig at komme udenom. En skandale ikke set i større i mange, mange år. En handling og beslutning præget af fuldstændig panik, kynisme og mangel på ro og overblik. Nedslagtningen af de danske mink og et farvel til en branche, der har produceret verdens bedste mink og hentet eksportkroner hjem til Danmark. Og vigtigst af alt, menneskers livsværk blev hævet ud af hænderne på dem på få minutter på et pressemøde med statsministeren i spidsen. Det er mig stadig en gåde, og det er nok det, der piner mig allermest i hele den her proces. Hvorfor vi ikke kunne vente bare et par dage eller tre? Hvorfor kunne vi ikke få en second opinion, inden man hastede ud, og folks livsværk var væk? Uden lovhjemmel i øvrigt. Den sag kommer Granskningskommissionen til at se nærmere på, og det er godt. Vi skal helt til bunds i det, og i det hele taget er det jo en forfærdelig sag. Og der er mange ubekendte stadigvæk. I disse dage kommer det så for en dag, hvordan forløbet omkring afbrænding og nedgravning fandt sted. Det tåler bestemt også at komme for dagens lys i højere grad. En helt anden sag, hvor jeg også mener, at kynismen fra regeringen var rigtig alvorlig at kunne ses, det var placeringen af udrejsecenter for dybkriminelle på Langeland. Tænk sig lige en gang, bare lige et øjeblik, prøv lige at tænke over det igen. Placer et center i et ø-samfund, der har kæmpet med så massive sociale udfordringer, som man har på Langeland. Så kommer man, endelig ved at ske lidt fremgang. Endelig var der ved at ske noget. Det gik positivt, det gik bedre. Og så kommer man og placerer centret der.
At det så sker i den eneste kommune, hvor regeringens mest loyale støtteparti har en borgmesterpost, det gør jo blot kynismen endnu mere klar. Heldigvis er udrejsecenter på Langeland droppet, men regeringen har et uløst problem. For selvom endnu et folketingsår går på held, så venter både Folketing og borgerne i Midtjylland fortsat på, at regeringen kommer med en løsning. De kriminelle skal væk fra Kærshovedgård, som regeringen har lovet. Alligevel venter de i Midtjylland nu snart på tredje år. Det var tilbageblikket, og så har vi set frem. Og så har jeg forhåbentlig skubbet så meget til nogen, at der også kommer et par spørgsmål. Tak. Tak til ordføreren. Der kommer et par spørgsmål. Det første er fra hr. Jens Joel fra Socialdemokratiet. Værsgo. Tak for talen, og tak for at starte den med en stor konservativ statsminister, ære været på Slytters minde. Jeg ved, at nogle af de målinger, der har været på det sidste, jo også har fået nogen til at spekulere i, om hr. Søren Pape var den nye Slytter. Jeg ved, at det er selvfølgelig en vanskelig diskussion at gå ind i, men et af de områder, hvor jeg er sikker på, at Søren Pape gerne vil sammenlignes med Slytter, er jo i forhold til en økonomisk ansvarlighed. Mm. Og derfor vil jeg egentlig gerne i mit spørgsmål her give hr. Søren Pape muligheden for at gøre os lidt klogere på, hvordan den økonomiske politik hænger sammen. Fordi vi har ikke kunne finde en samlet oversigt over forslagene, som de konservative har støttet, som er udgiftsdrivende, men vi har talt os sammen til, at det er omtrent 20 milliarder på skatteområdet, de konservative ønsker at nedsætte skatter og afgifter. Men råderummet er jo kun 17 frem til 25, så kan hr. Søren Pape ikke lige forklare os, hvor det er, der skal skæres, hvad det er, der skal ud, hvad det er, der mangler. Værsgo. Ja, tak. Jamen, jeg kan da godt forstå, at jeg bliver spurgt, fordi nu kunne man jo tro, at jeg har økonomisk tilgang til verden som Enhedslisten. Men altså, vi har jo faktisk tænkt os at blive også sure. Jeg har også tænkt mig at gøre det. Jeg ved jo godt, at vi vil have skattelettelser, det vil de ikke osv. Men det her med, at vi bare bruger penge, det gør vi ikke. Når vi forholder os til de enkelte sager, så er det selvfølgelig ud for vores politik. Og vi har jo fremlagt et finanslovsforslag. Vi har fremlagt finanslovsforslag om, hvad vi vil for 2021. Det gjorde vi her i år, men nu synes vi, nu havde vi sådan lidt luft til, at nu skal vi som parti prøve det. Og så har vi fremlagt et forslag over det, og det er fuldt finansieret. Og det vil jeg gerne fremsende, og det kan også findes på vores hjemmeside. Værsgo, spørger. Mange tak for finanslovsforslaget, som jeg godt selv kan finde. Ellers tak. Men det, jeg refererer til, er jo, at man i Folketinget, i det her folketingsår, har støttet og eller fremsat forslag, som hiver 20 milliarder op af kassen. Og vi har kun 17. Det kan man da ikke, hvis man vil kalde sig økonomisk ansvarlig. Så kan Søren Pape ikke lige en gang til forklare mig, hvor er den oversigt, hvor er den sammenhæng, og hvad er det, der ikke bliver råd til? Fordi der er jo ikke en krone i det her til flere ældre eller flere børn, eksempelvis. Men det er jo også fordi, at vi skal jo kigge på vores samlede politik. Det er jo ikke sådan, hvis der kommer et forslag i Folketinget, vi synes er rigtigt, eller vi selv stiller, at vi så lige pludselig stemmer imod det. Men vi har jo også på dagsordenen at lave reformer i det her land, der skal gøre det her samfund rigere. Og det er selvfølgelig klart, det skal vi jo gøre, samtidig med, at vi prioriterer pengene. Og det tænker jeg, et hvert fornuftigt parti gør, at der er noget, vi gerne vil, og så skal vi anvise finansiering. Det er også, der var så for at roste fru Sofie Carsten Nielsen tidligere i dag, fordi der peger man jo på, hvordan vi skaber et arbejdsudbud, hvordan sætter vi nogle skatter ned. Og det kommer også med en pris, og der har vi jo blandt andet vist en række områder, hvor vi så også vil spare. For det er klart, det skal man selvfølgelig også kunne. Tak. Næste spørgsmål er fra hr. Rasmus Nordqvist fra SF. Jo, tak, og tak for talen. Noget af det, jeg vil spørge ind til, det er noget af det, som jeg har brugt i hvert fald 39 møder på sammen med fru Mona Juul. Det er klima og landbruget. Og man kan jo gribe de forhandlinger ind på to måder. Man kan enten sige, at vi kender XYZ virkemidler, og derfor kan vi så sætte os et mål, et klimamål. Eller man kan sige, som vi har gjort, både med 2030-målet i klimaloven, og med det 2025-delmål, som man har tiltrådt fra konservativ side netop, hvad er nødvendigt at nå? Fra SF har vi meldt ud, at vi minimum skal have en reduktion på 8 millioner ton CO2-ekvivalenter i den her aftale. Og det kunne jeg godt tænke mig at høre, hvor konservativ står henne. Er det virkemiddelsdagsordenen, at vi først finder ud af, hvad kan vi, og så gør vi det til målet? Eller har man et mål, man vil nå, og så må vi finde virkemidlerne til det?
Værsgo, ordfører. Ja, altså vi har jo ikke meldt ud et præcist antal ton. Det er fuldstændig, det har spørgeren jo fuldstændig ret i. Og det gør vi nok heller ikke, men vi går jo ind i lokalet for at finde en, for at finde en løsning på det her. Altså vi forventer jo, at de forhandlinger om landbruget jo gerne skal ende i, at vi er en del af en aftale, hvor vi også sikrer os, at landbruget skal levere sit. Men vi er jo nødt til at kigge det i en sammenhæng. Vi skal både kigge på, hvad der skal leveres antal ton, så skal vi også diskutere kvælstof, hvordan det skal hænge sammen, og så selve økonomien i det. Fordi det her løser vi jo ikke, hvis der ikke bliver tilført nogle penge til den her forhandling. Værsgo, spørger. Nej, og vi løser det heller ikke uden at bruge den landbrugsstøtte, som der bliver givet fra EU's side til området. Men det, grunden til, at jeg spørger lidt ind til det her, det er, fordi hvad er det for en tilgang, vi har i de her forhandlinger? Og det, jeg har været sådan lidt forundret over fra mange partier, det er, at vi netop ikke melder noget ud. Og så står man tilbage, når man siger, at hvis vi ikke skal leve op til 70% målsætning, og landbruget skal yde sit, jamen hvem er det så, der skal? Og det, jeg egentlig efterspørger fra konservativt, er, at man siger, at jo, landbruget skal yde sin færre del af det 70% mål, vi har i 2030. Og det kommer til at koste, både i landbrugsstøtten osv. Værsgo. Jo, men jeg tror også, at partierne her og landbruget selv jo sådan set også tilkendegiver, alle ved jo godt, at man skal levere noget. Skal vi så bare gøre det på den kloge måde? Og jeg har det også sådan, at vi skal jo passe på, at vi ikke bare fodrer hunden med sin egen hale, så nu tager vi så hele kappen, og så giver vi den fuld gas der. Altså, der skal jo penge ind. Altså det her med at sige, nu tager vi en masse penge ud, og så har vi nogle puljer, man så kan søge ind i bagefter. Det skal vi da lige passe lidt på med, for nu at sige det på den pæne måde. Altså, kig på de andre aftaler, vi har lavet på klima. Der er vi forhåbentlig enige om, at der har vi vel tilført betydelige beløb for at lave de aftaler. Det bliver da også nødvendigt her, tror jeg, hvis der nogensinde skal komme en aftale på plads. Tak. Næste spørger, fru Sofie Carsten Nielsen. Værsgo. Tak for det, og tak for de pæne ord også her. Jeg er egentlig optaget af det, som jeg tror, at ordføreren og jeg også deler ud over behovet for arbejdskraft, så er det, at vi skal have gode uddannelser. Fordi det netop er nødvendigt, blandt andet for vores virksomheder at kunne aftage dygtige, vidende folk fra alle niveauer af uddannelse. Og derfor er jeg nysgerrig på, hvor Det Konservative Folkeparti står. Mener Det Konservative Folkeparti som regering, at det er nødvendigt at skære ned på uddannelser i byerne, for at kunne oprette nye, nogle af de steder, hvor vi har behov for det? Værsgo. Vi har jo set det, der er kommet fra regeringen, og vi som udgangspunkt tager vi det sådan set positivt ned, fordi vi synes sådan set, det er helt reelt, at der er nogle steder i Danmark, hvor vi har brug for, at man kan uddanne sig til mere. Og en gang så kunne man uddanne sig til mere flere steder, og det har vi alle sammen ansvar for, at der er blevet meget centraliseret. Vi kommer til at gå positivt ind i forhandlingerne med det udspil, regeringen har, og jeg vil simpelthen ikke gøre den debat til noget så enkelt, at vi kan stå og sige et procenttal herfra, og så kan vi lave en aftale, for jeg synes, det er komplekst, og vi vil have lov til at gå ind i forhandlinger. Vi kommer til at stille en masse spørgsmål om, hvad det reelt betyder, og hvor langt vi kommer hen. Men selve tanken i det, regeringen har lagt frem, med at man kan uddanne sig til mere og flere steder, den synes vi sådan set er god. Værsgo, spørger. Jamen, den tanke er vi også enige i Radikale Venstre. Det har vi også selv spillet ud med. Nu er grundpræmissen jo her noget, vi så virkelig er nødt til at se på. Fordi mener ordføreren, at det erhvervslivet efterspørger, det er at skære ned i de byer, hvor der er størst andel af færrest rekrutteringer. Jeg behøver ikke et procenttal fra ordføreren, men der er størst glip af at kunne rekruttere herfra, og så er det der, vi skal skære ned for at kunne oprette de andre. Ser ordføreren ikke muligheden for, at vi faktisk kunne oprette de uddannelser, vi har behov for i hele landet, uden at vi skulle skære dem ned i byerne? Værsgo. Men jeg tror godt, man fordomsfrit kan se på, har de uddannelser, vi kender i dag, f.eks. i store byer, har vi været så heldige, at vi lige har ramt det perfekte tal? Her i 2021 har vi så det lige det perfekte tal? Eller er det fordi, man nu kun kan uddanne sig de her steder, at der også har været så stor søgning til det? Og jeg synes, det er lidt mere komplekst end som så, for nu bare at være helt ærlig. Og derfor vil jeg gerne have lov til, at vi går ind i det rum og spørger ind til det, kigger på søgningen, måske også kigger lidt på, hvad muligheden kunne være for de studerende, men vigtigst af alt, at vi også sikrer gode uddannelser alle steder i Danmark. Tak. Næste spørger fru Eva Flyvholm fra Enhedslisten. Ja, tak for det. Nu var det faktisk ikke hr. Søren Pape Poulsens tale, der decideret animerede mig til at rejse mig op, men nærmere en meget aktuel sag. Vi har lige set
Her i de seneste dage har vi set en ny skandale udrulle sig omkring Forsvarets efterretningstjeneste, hvor det i hvert fald er sandsynligt, at der er blevet spioneret på politikere i Tyskland, Norge, Sverige, Frankrig fra amerikansk side og via danske kabler. Det er jo noget, som man også i vores nabolande har noteret sig med meget, meget stor bekymring. Anna Solberg har været ude at sige, at man selvfølgelig skal undersøge det her til bund, så både Macron og Merkel har sagt, at det er helt uacceptabelt. Og det er jo også noget, der betyder rigtig meget for vores relation til vores nabolande, at vi kan give dem den betrygning om, at det her det faktisk vil blive undersøgt ordentligt og til bundsgående. Så derfor vil jeg gerne høre, vil konservative være med til at bakke op om og sikre, at det kommissorie, der i øjeblikket undersøger Forsvarets efterretningstjeneste, rent faktisk også skal ind og se på spørgsmålet om spionage? Tak. Værsgo. Jeg vil godt forberede spørgeren på et ret kedeligt svar, der kommer nu. Og det er, at jeg sådan set vil sige, at jeg sådan set kan henholde mig til regeringens bemærkninger i den her sag. Jeg sidder ikke i kontroludvalget, det der jeg møder, mener hele den slags diskussioner skal høre hjemme, og ellers så har jeg sådan set ikke nogen yderligere kommentarer til det område. Værsgo, spørgeren. Jamen, det er utroligt, så formelte folk er i den her sag, men jeg må sige, det og i hvert fald kunne betrygge politikere i vores naboland om, at det her faktisk bliver undersøgt. Det burde jo være et minimum. Som det er lige nu, har vi ingen garantier. Hverken den danske befolkning eller Folketinget eller vores naboland har ingen garantier for, at spørgsmålet om spionage overhovedet bliver berørt i den her kommissionsundersøgelse. Og det er bare det, jeg synes, man i det mindste skal gå ud og love dem. Det er helt centralt for, at de også kan have tillid til os, og vi kan bevare vores gode naboskab. Og det vil være dejligt, hvis konservative vil forholde sig til det. Vi vil komme til at bakke regeringen fuldt helt op i den her sag. Tak. Næste spørger er Jens Rode fra Kristendemokraterne. Værsgo. Ja, tak. Jeg har jo kendt Søren Pape Poulsen i mange år, og jeg husker ham som en stærk, skeptisk europæer. I hvert fald en mand, der ofte talte dunder mod meget af det, der kom fra EU, særligt på konservativ landsråd, som det hedder. Og lige pludselig så vi her for et års tid siden, konservative går ind og støtte en fælles gældshæftelse, en fælles genopretningspakke, mens Venstre valgte at stå udenfor. Og derfor kunne jeg godt tænke mig, også alt den stund, at man jo hele tiden bliver spurgt om, hvem man peger på som kommende statsminister, og så skal alt jo med ind i betragtning, så kunne jeg godt tænke mig at spørge, om det var udtryk for, at vi fremover vil se en sådan mere EU-positiv og begejstret og integrationistisk linje fra hr. Søren Pape Poulsen og Konservative Folkeparti. Værsgo. Ja, der er vel flere svar på det spørgsmål. Det kommer også sandelig an på, hvad vi taler om, tror jeg, når det gælder det europæiske samarbejde. Jeg skal da også være ærlig og sige, at jeg nok i mine yngre år har været lidt mere hardcore i min skepsis over for det system. Men når vi bakker det der op, eller mandatet op, så er det også fordi, for det første, jeg mener, at vi skal gøre for en regering, også kan have et forhandlingsrum dernede, og for det andet, jeg mener simpelthen, ja, der sker selvfølgelig ting i EU, vi ikke er enige i. Der sker også ting i danske folketing, jeg ikke bryder mig om. Men stadigvæk, så mener jeg, det, at Europa er stærk, det har vi jo en interesse i. At Europa og for eksempel USA kunne stå stærkt sammen, når det gælder handelspolitikken over for Kina for eksempel. Og hvis vi ikke skal efterlade nogle europæiske lande i armene på nogle lande, vi ikke har lyst til at finansiere for meget, så er vi jo nødt til et eller andet sted at finde fælles fodslag på tingene. Værsgo, spørgeren. Det er jo et stærkt opløftende svar. Det er jeg faktisk meget glad for, og det er ikke sarkastisk ment. Overhovedet ikke. Fordi det giver mig anledning til så at sige, om man i Konservative Folkeparti har gjort sig de samme refleksioner som i søsterpartiet i CDU i Tyskland. Nemlig, at vi er nødt til at blive stærkere på det europæiske kontinent, fordi vi ikke kan regne nødvendigvis med dem, vi troede, vi altid kunne regne med tidligere. Nu har tingene ændret sig i USA, men vi har jo været igennem 4 år, som har været vanskelige for EU. Jeg vil gerne slå fast, bare for nu skal vi ikke blande tingene sammen selvfølgelig, men gerne slå fast, vi ser USA som vores allertætteste og stærkeste allierede punktum. Men at når det kommer til
EU, så har vi en interesse i, at de europæiske lande står stærkt samlet, hvor det giver mening. Jeg bliver bekymret, når jeg ser også nogle pengestrømme ind i nogle lande, hvor det kan få en træls eller en skidt betydning for, hvor Europa kommer til at stå. Og derfor mener jeg faktisk, at vi skal strække os langt i det her samarbejde. Og så skal vi selvfølgelig både sige til og fra og sætte nogle pæle op for, hvor langt vi vil gå i de forskellige spørgsmål. Tak. Næste spørger er hr. Jesper Petersen fra Socialdemokraterne. Tak for det. Jeg vil gerne tilbage til det om økonomien, som min gode kollega Hans Joel var inde på før. Det begyndte at virke, som om det var lidt ubekvemt for hr. Søren Pape Poulsen, men vi må nu alligevel gå det lidt nærmere efter, fordi det går jo strålende til lykke med de flotte meningsmålinger, men det forpligter på en eller anden måde også til, at man kommer lidt ud af busken og ikke putter sig, at man har noget politik, og der er en form for sammenhæng i det, man går og siger og mener. Altså eksemplet før var jo det her med at have stemt for ca. 20 milliarder kroner skattelettelser, bare i den her folketingssamling, mens man så samtidig synes, at der er nogen, der ruter lidt for meget med pengene. Altså jeg synes måske ikke, at det hænger helt sammen. Men så bliver der henvist til et finanslovsforslag. Og hvis man går i det, så er der også der nogle betydelige skattelettelser, og noget af det, der skal finansiere det, det er jo så besparelser i den offentlige sektor, blandt andet på domstole, fængsler, brandvæsen, forskning, skattevæsenet. De her vigtige områder. Er det god konservativ politik at spare på det? Fængsler, domstole, skattevæsenet, som godt kunne trænge til en investering? Værsgo. Det, vi har gjort i vores finanslovsforslag, det er, at vi har friholdt nogle områder, så har vi sagt, at der er en procent, man samlet skal hen, ligesom man har haft et omprioriteringsbidrag. Og så beder vi selvfølgelig om at få det beregnet i Finansministeriet, for at vi godt har en vis troværdighed omkring det, vi sådan set lægger frem. Og så er det rigtigt, så kan man så diskutere, hvor er det så henne, man skal finde de her besparelser? Når man gør det, hvor er det så henne, vi skal finde dem? Og så kan man selvfølgelig sige, skal det være den yderste drift, skal det være på noget administration, nogle kolde hænder, eller hvor det skal være? Og der siger vi så, men der mener vi, det er nødvendigt at finde den procent for at kunne finansiere resten. Altså nu er der ikke noget, vi vil en hel masse, uden vi så vil pege finansiering. Det er selvfølgelig sjovest at bruge pengene, det synes vi alle sammen. Værsgo. Det er fair nok, og det er jo så et ja. Altså, så er vi jo kommet så langt med lidt politisk forbrugeroplysning i dag om noget, de konservative faktisk mener, der skal spares på fængsler, domstole, skattevæsenet, brandvæsen, forskning. Det ligger i politikken. Godt at have fået det klart. Hvis vi så lige skal runde den anden også omkring skattepolitikken, så siger hr. Søren Pape Poulsen, at vi stemmer for det, vi er enige i, når der er beslutningsforslag i Folketinget. Men jeg skal bare høre, for de 20 milliarder kroner skattelettelser, man har stemt for, er de finansieret? Værsgo, ordføreren. Jeg kan overhovedet ikke... jeg vil ikke acceptere, at den liste, som Jesper Petersen lister op nu, så betyder, at nu får vi så dårligere det ene eller andet, det tredje ved de besparelser. Jesper Petersen ved lige så godt som jeg, at når man henter penge i forskellige sektorer, så kan man gøre det på forskellige måder. Så kan man selvfølgelig gå ind og gøre det der, hvor man siger, at det er den rigtige måde, vi bruger penge på. Jeg synes aldrig, at den offentlige sektor må stoppe med at spørge sig selv, om vi bruger pengene på den rigtige måde. Det vil jeg gerne stå model for. Og det er jo svært for mig at kommentere præcis de, nu siger jeg de 20 milliarder, for jeg har ikke tallet, der kan eftertjekke det. Men når vi går ud, vi har også planer, der rækker 5 og 10 år frem. Når vi går ud og siger, at vi stemmer for forskellige skattenedsættelser, så er det jo en beslutningsforslag, hvor vi giver tilsagn om, at det er den vej, vi vil. Det er jo ikke, der er det jo ikke et finanslovsudspil, vi sidder med. Tak. Næste spørger er fru Karina Lorentzen Dehnhardt. Værsgo. Ja, tak. Jeg kan jo forstå, at de konservative ikke bryder sig ret meget om statsgaranteret lån, som jo ellers er noget af det, som regeringen har foreslået, og som SF også har været optaget af, for at kunne holde hånden under landdistrikterne og de borgere, som ikke kan få lån. Jeg tror, at den konservative ordfører på området har sagt, at erhvervsministeren skal ikke lege bankdirektør. Jeg går ud fra, at det betyder, at staten ikke skal blande sig i långivning. Men kan hr. Søren Pape så forklare mig, hvorfor det er i orden, at staten i det, der hedder Vækstfonden, hjælper virksomheder med lån, men man kan ikke hjælpe borgerne? Synes hr. Søren Pape, at det er rimeligt? Værsgo, ordføreren. Men spørgsmålet er, om man kan stille det op på den måde. Det vil jeg godt tillade mig at sætte spørgsmålstegn ved, altså hvad Vækstfonden er for en konstruktion i forhold til, hvad skal man kunne låne til, hvorhen i Danmark. Altså, det jeg kan forholde mig til,
det er, at Epinion har lavet en undersøgelse for Finans Danmark. Og der er næsten 9 ud af 10, der har søgt om lån, fået det i by og på land. Og dem, der har fået afslag, det er på grund af manglende, primært manglende rådrum i budgettet, både i by og på land. Det kan godt ske, at man ikke kunne få finansieret det hus, man gerne vil have, men så kunne det være, at man kunne få finansieret et andet. Og det er i hvert fald, den undersøgelse må jeg henholde mig til, og alt andet lige tro på, indtil jeg ser det modsat bevist. Værsgo, spørger. Det kan jo være lidt svært at forstå, at det konservative Folkeparti gerne vil hjælpe virksomheder i Vækstfonden. Det var jo faktisk en opfindelse fra hr. Brian Mikkelsen, da han var erhvervsminister. Og her må staten godt gå ind og hjælpe virksomheder i gang, fordi vi synes, det er vigtigt. Men vi kan ikke hjælpe borgerne til at få hjælp til finansiering i landdistrikterne med statsgaranteret lån. Altså, jeg forstår ikke helt, hvordan det konservative Folkeparti kan have den politik. Vi ved bare, at realmælerne siger, at der er et problem. Så hvad er det konservative Folkepartis bud på, hvordan vi får løst lånekrisen i landdistrikterne? Værsgo. Jamen, jeg synes egentlig, at jeg svarede på den måde at forstå for det første, så er jeg ikke enig i, at man kan sammenligne de to ting med Vækstfonden. Altså, hvis Vækstfonden kan være med til at få nogle virksomheder i gang, der skaber en masse arbejdspladser, så er det da til gavn for os alle sammen, selvfølgelig. Men realkreditten, foreningerne har da også en interesse i at have et produkt, som folk er, det er attraktivt for folk. Og hvis den undersøgelse, jeg henviser til her, er rigtig, så er vi også nødt til at spørge os om, hvad er problemet egentlig? Hvad er det for et problem, vi render rundt med? Altså, hvor stort er det enkelte problem? Når jeg får at vide, at 9 ud af 10, der har søgt om lån, har fået det, så er vi nødt til at have en samtale om, okay, hvad gør vi så, hvis man stadig synes, vi har et stort problem? Tak. Næste spørger er fru Ida Auken fra Socialdemokratiet. Mange tak. Jeg havde egentlig tænkt mig, at jeg skulle spørge til klima, som jo fyldte uendeligt lidt i hr. Søren Pape Poulsens tale, men jeg blev simpelthen så nysgerrig på det her med det konservatives økonomiske politik, fordi det er rigtigt, at man på skatteområdet kan opregne 20 milliarder, men i sidste uge havde vi et andet spændende konservativt beslutningsforslag i Folketingssalen, som havde en meget sympatisk intention, som selv Enhedslisten delte, men dog heller ikke kunne stemme for, fordi der manglede en finansiering på 15 milliarder kroner. Konservativ foreslog, at vi skulle stille krav til kommunerne om at renovere alle deres bygninger med 3% årligt, og der ved hr. Søren Pape Poulsen jo udmærket som tidligere kommunal borgmester, at så kommer der en dut-regning på 15 milliarder. Så er det de konservatives nye økonomiske politik, at der ikke skal være finansiering til de forslag, man stiller i Folketingssalen. Værsgo, ordføreren. Jamen altså, den går ikke den der. Jeg tror faktisk, jeg sad og hørte noget af debatten på den. Og det med at sige, at hvis vi stiller nogle krav om at kunne energirenovere, så sætter vi lighedstegn mellem, så koster det x antal milliarder, nogen har regnet ud, og hvis vi så ikke har en finansiering til dem i sådan et beslutningsforslag, så hænger ens økonomisk politik ikke sammen. Det anerkender jeg simpelthen ikke. Jeg tillader mig at mene, at kommunerne også har et råd- og prioriteringsrum i dette land. Og jeg mener også, det må være rimeligt at sige, at man også kan energirenovere, uden man en til en skal have penge med fra staten. Altså, anlægsprojekterne i kommunen har der også prioriteringer. Altså, er det helt vanvittigt, at vi selv ligesom sender et signal om, at når staten skal noget, så skal kommuner og regioner også. Altså, skal det være dut en til en, eller så må man ikke mene noget om kommunerne. Det er bare lige den præmis, jeg gerne lige vil rejse spørgsmålet. Værsgo, spørgeren. Ja, det er jo meget spændende. Det kunne være, at hr. Søren Pape Poulsen skulle tage den diskussion med kommunerne, fordi jeg tror, at de fleste, der har arbejdet og været med i forhandlingerne med kommunerne, ved, at hvis man kommer med et statsligt krav, som er et håndfast krav, det er jo det konservative foreslog, så vil der være en regning, der følger med. Det er sådan set, hvad praksis i, nu tror jeg i hvert fald, de 14 år, jeg har været herinde. Så jeg kan forstå, at hr. Søren Pape Poulsen også er ved at opfinde et helt nyt system, hvor at vi bare kan stille krav til kommunerne, herinde fra Christiansborg, så skal de heller ikke have penge med. Er det så også en del af konservatives nye økonomiske politik? Værsgo. Men hvorfor er det alting nogle gange i den her sal skal være så sort og hvid? Er det virkelig der, vi er? At man kan ikke mene noget om energirenovering her, uden at der er en dut-krav på 15 milliarder? Og hvornår og hvor lang tid? Hvordan kunne man få nogle samarbejder ind i kommunerne om det her ESCO-samarbejde og andre ting? Hvordan kunne vi fordomsfrit kigge på nogle kommuneaftaler, som man laver med regeringen, om at have noget og tage noget fra? Vi lavede en aftale for nogle år tilbage, da jeg selv tager kommunernes
Landsforeningens bestyrelse, hvor vi havde nogle klimaaftaler, som vi lavede og tog uden for den økonomiske ramme. Lad os da prøve nogle ting, men skal vi ikke gøre noget for at klimarenovere, eller skal tingene bare være okay? Hvis man kommer med et forslag som det her, så kan man ikke diskutere, så er det 15 milliarder, og hvis man ikke lige har 15 milliarder i finansiering, så kan vi ikke diskutere det. Nogle gange skal vi også kunne diskutere noget i den her sal. Tak. Beslutningsforslag er ikke lovforslag. Tak. Næste spørger fru Rosa Lund fra Enhedslisten. Værsgo. Ja, tak for det. Jeg vil også gerne spørge til noget, som ikke fyldte i hr. Søren Pape Poulsens tale. Men nu har hr. Søren Pape jo været justitsminister, og derfor så ved jeg, eller håber jeg i hvert fald, at han har gjort sig nogle overvejelser om det her. Det er jo desværre sådan, at der i Danmark begås overfald på baggrund af menneskers hudfarve eller religion. Desværre oplever særligt vores muslimske medborgere jo at blive udsat for overfald alene af den grund, at de går med tørklæde, eller de har en anden hudfarve end min. Der er omkring 5.000 hadforbrydelser om året, der bliver registreret. Men det er kun 312, hvor der er blevet rejst sigtelse, og det er kun i 12, der er faldet dom. Og det synes jeg jo siger noget om, at vi har et kæmpe stort problem med at tage kamp mod racisme alvorligt. Så det vil jeg gerne høre, hvordan konservative stiller sig til at gøre racisme til et delvist motiv. Altså at man kan blive dømt for en hadforbrydelse for et racistisk overfald, hvis det er et delvist motiv. Værsgo, ordføreren. Jeg synes ikke, det er et samfund værdigt, at vi skal opleve det, vi ser stadigvæk. At folk bliver overfaldet og oplevelse for hate crime på grund af deres, seksualitet, etniske ophav eller deres hudfarve, eller hvordan det kunne være. Og jeg har det sådan, at ligesom der skal skrues lidt ekstra på, hvis det er en hate crime, så mener jeg også, at den del, som fru Rosa Lund rejser der, er ved at tage en snak om i forhandlingerne. Det kan også være en del af at det er hate crime. Jo. Man kunne jo se, hvad er det, der samlet set betegnes som hate crime. Altså, det vil jeg meget gerne og fordomsfrit diskutere. Jeg er ikke et øjeblik i tvivl om, der foregår her flere hate crime i dette land, der bliver dømt for. Fordi det er et enormt svært bevisbyrde at løfte. Men hvordan vi så lige kommer derhen, og hvordan vi får lavet en ramme om det, det diskuterer jeg gerne fuldstændig fordomsfrit. Værsgo, spørgeren. Det er jeg meget glad for at høre, og de drøftelser vil vi i hvert fald gerne invitere til i Enhedslisten. Det er sådan, at der er et borgerforslag, som handler om lige præcis det her med at gøre racisme til et delvist motiv. I dag er det jo rigtig svært at blive dømt for et racistisk overfald, fordi det må kun ske, hvis det er det eneste motiv. Men nogle gange er der jo flere motiver i en forbrydelse, og det ved jeg, at hr. Søren Pape Poulsen godt ved. Og derfor er jeg meget glad for den positive tilbagemelding, der kommer, og kan bare fra Enhedslisten sige, at den debat inviterer vi gerne fordomsfrit til, både hernede i salen, men så sandelig også udenfor. Værsgo, spørgeren. Ja, så bliver kunsten jo lige for præcis afgrænset, hvordan det er, vi definerer hate crime, og hvordan vi gør det, og hvordan vi kommer det sted hen, som jeg tror, alle i Folketinget her sådan set gerne vil hen til, det kan ikke være rigtigt, at vi lever i et samfund, hvor folk, der går på gaden, oplever at blive slået ned, kun fordi de har en bestemt seksualitet eller hudfarve eller andet. Tak. Den næste spørger er fru Camilla Fabricius fra Socialdemokraterne. Værsgo. Tak for ordet. Og så bliver jeg jo altså virkelig lidt nysgerrig, fordi den konservative formand har jo sin rod ikke ret langt fra, hvor jeg er opvokset, eller har min kommunale rod, nemlig i Aarhus. Og ligesom formand for det konservative, så har jeg også en god kommunal vinkel, og står også med sådan et godt, solidt ben i en forståelse af, hvad det er, kommunerne bygger deres økonomi på. Og derfor så bliver jeg rigtig optaget af, hvad min kollega fra Idaugen tidligere lige spurgte formanden om. Så det vil virkelig sige, at den konservative formand helt oprigtigt mener, at vi kan diskutere noget herinde i Folketinget og beslutte, at kommunerne skal gøre noget, og så vil ikke finde ud af, at de så efterfølgende skal have økonomi. Altså, at de kan komme og sige til os, at hvis vi siger, at de skal gøre noget, at de så også siger, at de har krav på økonomi. Værsgo, ordfører.
Jamen, det er beslutningsforslag om energirenoveringer. Man kan jo sådan set se det som en i lige linje med, at staten jo også har haft nogle krav, og vi synes sådan set, det var en god diskussion og også få sendt et signal om, at kommuner og regioner jo også burde energirenovere. Så er jeg helt med på, hvis vi går ind og laver et decideret lovkrav, så kommer selvfølgelig nogle forhandlinger mellem KL og regeringen, hvordan det skal udmøntes, og hvad skal kommunerne levere, og hvad skal staten levere. Men vi må vel også, i stedet for at det bare er penge, vi sender konstant, og man kan prioritere, så skal vi vel også have en diskussion af, når vi har det kommunale selvstyre, og man bruger en masse anlægskroner for eksempel, så at hvis man så ikke som kommune overhovedet tager opgaven på sig med at energirenovere, så synes jeg vel, det er fint nok, at vi fra Folketinget kommer med et signal om, at der er også en opgave, der skal løses her. Tak. Før jeg giver ord til den næste ordfører, skal jeg bede om, at man generelt dæmper den øvrige samtale i salen. Der er stadig et spørgsmål til fru Camilla Fabricius. Værsgo. Jeg synes faktisk, det er en rigtig spændende diskussion, fordi at det er i virkeligheden grundlaget på, hvordan vi ser på, hvad det er, vi bestemmer herindefra, og hvad vi giver penge til, og hvad er det så for nogle forhandlinger, der er. Og jeg kender jo ellers formanden for det konservative Folkeparti, som er en meget ansvarlig politiker, og selvfølgelig skal vi ind og diskutere, hvad der er ret og rimeligt. Men jeg hørte altså også, at man siger, at man vil sige, at man skal gøre noget, og så ikke have forståelsen af, at så kommer kommunerne altså og siger, at de vil have pengene for det. Det er da sådan ret jysk logik, eller hvad? Værsgo til den konservative ordfører. Jo, men hvis vi ikke på noget tidspunkt fra Folketingets side kan diskutere også, hvad vi kan prioritere i den kommunale verden. Altså, jeg hører tit, at regeringen og andre bryster sig af, at kommunerne har aldrig haft flere penge nu. Og takket være det flertal, der er nu, så er der nu ingen grænser for, hvor mange penge kommunerne har. Vi er nødt til at have en samtale om, også hvad vi med ret og ordentlighed herinde kan sige, at der også er opgaver, der skal løses. Og der synes jeg, det er helt fint, at man har en diskussion om, er energirenovering ikke også noget, man skal tage på sig i kommunerne, hvordan man skal gøre det. Så kan man selvfølgelig diskutere finansieringen, hvor lang tid, i hvilke samarbejder osv. Men der er også nogle gange, Folketinget sender en check, fordi vi har sat, nu vil vi noget bestemt, og så kommer det ind i kommunale budgetter. Og så er det ikke lige sådan, pengene bliver brugt. Tak. Næste spørger er hr. Jeppe Bruus. Værsgo. Tak for det. Det bliver mere og mere interessant, det her. Altså, hr. Søren siger jo, at man kan selvfølgelig grænne rundt og sige en hel masse uden finansiering. Det må vi så konstatere, det kan man godt. Og så vil jeg gerne spørge til de 20 milliarder, hvor hr. Søren Pape siger, at man har ikke talt. Det undrer mig egentlig lidt, hvis ikke man kan vedtage en masse uden at have finansiering. Så det simple spørgsmål er jo bare, hvordan vil konservative, har konservative finansiering for de 20 milliarder skattelettelser, som de konservative har stemt for? Værsgo, ordføreren. Det, vi skal holdes op på, som jeg synes, man med rimelighed kan holde os op på, og grund til, at jeg ikke lige siger, så er det lige de 20 milliarder på den måde, det er jo fordi, at jeg bliver stillet spørgsmål om tal, så kan man selvfølgelig fra spørgerens side sagtens sige, jamen, hvorfor kan jeg ikke huske alle de tal, og har jeg ikke fuldstændig styrt på hvilket som helst tal, eller hvilket som helst forslag, der er fået i Folketinget, det må jeg så bare indrømme, det har jeg ikke. Det, jeg synes, vi skal bedømmes på, 100% bedømmes på, det er, at når vi fremlægger et finanslovsforslag, hænger det så sammen. Fordi det er jo sådan, vi vil drive butikken Danmark, hvis vi fik ansvaret for det. Så kan man være uenig med os i det finanslovsforslag, vi har fremlagt. Men man kan da ikke sige, at det ikke hænger sammen. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det vil sige, at alt det, som konservative stemmer for, det er fuldstændig ligegyldigt. Så længe det ikke står i finanslovsforslaget, så er det hamrende ligegyldigt. Om det er 20 milliarder, eller om det er 50 milliarder. Jeg begriber det simpelthen ikke. Hvordan hænger det sammen med alt det andet, der er sagt omkring ordentlighed, og man kan ikke sige en hel masse uden der finansiering? Jeg forstår det ikke. Skal vi virkelig forstå det sådan, at fra nu af, og i den tid, vi har været igennem her siden valget, alt det, de konservative stemmer for, selvom det er udgiftsdrivende, betyder ingenting, hvis ikke det står i det konservative finanslovsudspil. Værsgo. Nej, men den økonomiske politik, et parti skal vurderes på, synes jeg, det er selvfølgelig, hvad er det for en finanslovsforslag, man lægger frem. Så er det klart, at når man har forskellige diskussioner her i salen om, hvilken retning vil man gå på skattepolitikken eller andet, eller vil man afskaffe den ene og den anden afgift, så er det jo ikke altid, at man så har muligheden for at kan sige, så skal det finansieres på den eller anden måde. Og det er vel en helt fair tilgang at have til det. Jeg synes, at det må være de finanslovsforslag, vi fremlægger, vi skal vurderes på. Det er der i sidste ende den økonomiske vej, et parti vælger.
Tak. Næste kort bemærkning er til Jacob Mark. Værsgo. Tak for det. Jeg havde besøg af en skolelærer forleden, som fortalte mig, at han har en usynlig elev i klassen. Og en usynlig elev, det er sådan en elev, der egentlig går i klassen, men ikke er der, og ikke har været der. Den her elev havde ikke været der i et år, fordi eleven har skoleværing, har angst og kan ikke komme ud af sit hjem. Der er rigtig mange af den slags elever, som ikke får den hjælp, de har brug for. Når lærerne melder det ind til kommunen, så drukner det i sagsbehandling eller i manglende tid til de her børn. Og derfor ønsker vi at ændre lovgivningen, sådan så i de tilfælde, hvor børn har akut angst, eller der er brug for en akut indsats, der er det ikke sådan, at kommunerne kan give en indsats. De skal give en indsats ved de her meget grælde og akutte tilfælde. Vil det være noget, konservative vil være med på, særligt set i lyset af den stigende mistrivsel, der har været hos mange børn her under coronanedlukningen? Værsgo, ordfører. Ja, det er jo bare et rigtig vigtigt emne og supersvært. Fordi hvordan er det lige, vi forholder os til det, og hvor er niveauet, og hvordan ligger det, og hvordan skal vi så håndtere det? Jeg er jo enig i, at hvis man oplever børn, der mistrives skoleværing, altså så skal der sættes en indsats ind. Og nu har vi jo haft en snak om kommuner, og hvis jeg nu siger, at det skal kommunerne, så kommer får jeg nok at vide lige om lidt, hvis jeg ikke sætter milliard af til det, så er jeg fuldstændig uansvarlig. Men vi skal i hvert fald have en snak med kommunerne og KL om, og det kan man jo gøre i forhandlingerne med KL, om hvordan sikrer vi os, at man tager sig af de børn, som har det rigtig skidt. Værsgo. Nu kan jeg alligevel forstå på debatten, at konservative har en stor pengepunkt frem i andre sammenhæng, og så tænker jeg, at så vil jeg høre, om man så havde en principiel modstand mod det at kræve, at ved de her børn, der simpelthen er fraværende fra skolen i længere tid, fordi de ikke får den rigtige hjælp, at der siger vi herinde for Folketinget sammen med kommunerne, der skal der leveres. Der skal der være en hurtig indsats, sådan så der ikke går år, før man kan få hjælp. Nej, der er ikke en principiel modstand mod. Det er bare svært for mig lige fra talerstolen her at sige som præcis, hvordan skulle vi så håndtere det. Jeg vil meget, meget gerne tage en snak om det. Det er dybt alvorligt. Det handler der om børns liv, og det er fremtid, de får, hvis de ikke er i skole og i halve og hele år er væk. Så selvfølgelig er det alvorligt. Det vil jeg rigtig gerne snakke med ordføreren om, eller spørgeren om, undskyld. Tak til den konservative ordfører. Der er ikke flere korte bemærkninger. Den næste ordfører, undskyld, må jeg ikke bede dem? Lidt formalia. Og den næste taler så fru Pernille Vermund fra Nye Borgerlige. Jeg tror det er flere, vi skal huske det her nu. Det må jeg beklage. Tak for det. Vær så god. Skal jeg ikke have siddende på mig, vel? Det andet år med et blodrødt flertal og en desværre stadig mere magtfuldkommen socialdemokratisk regering er gået. Det har givet danskerne højere skatter, større gæld, mere kontrol og flere love. Den socialdemokratiske regering har uden lovgrundlag aflivet minkene, nedlagt minkerhvervet og påført danskerne en erstatningspligt på mange milliarder kroner. Det blodrøde flertal har fremtvunget en kovending i udlændingepolitikken, hvor IS-terrorister nu aktivt hentes til Danmark. Hvis man skal sige noget positivt, og det vil jeg jo meget gerne, så er det, at dette andet år med det blodrøde flertal og den magtfuldkommende socialdemokratiske regering har bragt de blå partier tættere på hinanden. Det giver håb. Danske soldater har kæmpet i Irak og i Syrien imod Islamisk Stat. Danske soldater har sat livet på spil for at reducere den trussel mod sikkerheden, som terrororganisationen Islamisk Stat var og stadigvæk er. Fra de vestlige demokratier rejste muslimer til det islamiske kalifat, optændt af et helligt had til friheden og folkestyret for at deltage i kampene. Godt og vel 150 muslimer fra Danmark har deltaget på fjendens side. Altså kæmpet imod Danmark og vores allierede. Det er mennesker, som aldrig bør lukkes ind i Danmark igen. Det var jeg og et flertal her i Folketinget faktisk ret enige med regeringen i. Enigheden holdt indtil den 18. maj.
Den dag vendte regeringen rundt på en tallerken og besluttede sig for aktivt at hente IS-terrorister fra Syrien til Danmark. Det er uansvarligt. De danske soldater, der siden 2014, hvor Danmark blev en del af alliancen, er rejst ud for at bekæmpe Islamisk Stat, bliver hånet og latterliggjort af statsministerens kovending. De fjender, som de danske soldater satte livet på spil for at bekæmpe, kommer nu til Danmark. De får kontanthjælp, boligsikring og en lejlighed i det sociale boligbyggeri. De får et gult sygesikringskort og kan søge om livslang førtidspension med henvisning til de traumer, som de har fået i kalifatet. Har statsministeren og regeringen andet end hån til overs for de danskere, der nu skal leve med utrygheden, betale regning og i fremtiden skal lære at holde en ordentlig tone, når de møder landsforræderne på havnen eller andre steder? Jeg har personligt svært ved at høre andet end hån i den beslutning. Og hvorfor, må man spørge? Var der et flertal her i Folketinget udenom regeringen, som krævede at få IS-terrorister til Danmark? På ingen måde. Der var kun en højt råbende venstrefløj, assisteret af Radikale Venstre og det kulturradikale Parnas omkring nogle dagblade, og det er. Statsministeren og regeringsminister påstår rask væk, at importen af terrorister øger trygheden for danskerne. I realiteten er det jo en indrømmelse til voldsmandens veto. I stedet for at bekæmpe dem og holde dem på afstand, så giver regeringen efter og lukker terroristerne ind. En ansvarlig statsminister havde handlet anderledes. En ansvarlig statsminister havde givet besked til politi og til PET om at sikre de danske grænser og sørge for, at de mennesker aldrig nogensinde ville kunne komme ind i Danmark igen. De skulle have frataget deres ret til at kalde sig danske, deres danske pas. Det her, det ligner på en prik den reaktion på trusler om vold, som betyder, at man viger og ikke længere vil tegne profeten, at man lukker munden og ikke tør kritisere islam. Regeringens forklaring er langt ude. Den reelle årsag til kovendingen er nemlig lige så åbenlys, som den er afskyvækkende. Statsministeren og regeringen importerer nu IS-terrorister, fordi venstrefløjen og radikale venstre truede med at fyre to ministre. Tænk engang. At udsætte danskerne for en terrortrussel for at sikre taburetten under et par ministre, så har smagen af magt vundet over al anstændighed. Magtfuldkommenheden tog også over, da regeringen i november sidste år helt alene og uden lovhjemmel satte sig for at udrydde minkerhvervet i Danmark. Hvorfor skulle minkerhvervet nedlægges? Var det fordi der var en ny farlig smitte blandt minkene? Nej, den var jo væk, viser det sig, da man tog beslutningen. Var det fordi sundhedsvæsenet ville bryde sammen, hvis man ikke nedlagde minkerhvervet? Det var der jo åbenlyst heller ikke nogen risiko for. Man nedlagde minkerhvervet, fordi venstrefløjen i overvis har bekæmpet minkavl i Danmark, og her så sin chance for at få sin vilje, og fordi regeringen havde fået smag for mere magt. Mere magt end folkestyre. Ulovlighederne har kostet sted mellem 15 og 20 milliarder kroner, og efterladt os med en enorm miljøskandale. Man kan godt ryste på hovedet, men det er jo fakta. Hvem kommer til at betale den regning? Det gør danskerne selvfølgelig. De samme danskere, som statsministeren nu giver IS-terrorister som naboer. Det er ikke kønt. Det er mildest talt noget skidt. Og det bekræfter mig i, at det er en rigtig dårlig idé at overlade det til venstrefløjen og radikale venstre at diktere de vilkår, som danskerne skal leve under. Det gælder på udlændingepolitikken, det gælder på den økonomiske politik, og det gælder helt aktuelt i miljø- og den såkaldte klimapolitik, hvor venstrefløjen og radikale venstre i forening insisterer på stille og roligt at afvikle dansk landbrug. Lad det derfor i dag være en opfordring til regeringen herfra, men ryggen ikke til danskerne, men til venstrefløjen. Lad os indrette den offentlige sektor med højere kvalitet, men til en lavere pris. Sæt de ansatte fri. Vis respekt for deres faglighed. Lad os udvikle dansk landbrug i stedet for at afvikle det. Vis den samme respekt for landmanden og hans faglighed.
Det er landmanden, der ved, hvordan man driver landbrug, ikke politikerne. Og slet ikke venstrefløjens politikere. Og lad os løse udlændingepolitikken fra bunden og stoppe det forfærdelige svigt, som regeringens kovending desværre er et udtryk for. Coronatiden har været slem at komme igennem. De gamle og de svage har været udsatte. De unge har lidt under nedlukningen. De selvstændige har tabt penge. Nogen har mistet deres livsværk. Alt imens politikerne i regeringspartiet har ladet magten stige sig til hovedet. Den socialdemokratiske regering handler, som om den tror, at folkestyret kan trives i lænker og fortsætter sit magtridt ufortrødent. Senest med den totalt kiksede forsøg på at flytte kriminelle udlændinge til Langeland. Jeg håber ikke, danskerne finder sig i det. Jeg håber, at danskerne vil gennemskue konsekvenserne af at stemme et rødt flertal ind i Folketinget. Jeg ser frem til den dag, et flertal igen stemmer blot. Jeg glæder mig, selvom det måske halter lidt mellem os i oppositionen, med at få formuleret det borgerlige alternativ. Det går dog, som jeg sagde indledningsvis, bedre nu, end det gjorde sidste år på denne tid. Simpelthen fordi borgerlige løsninger bare er bedre. Fordi borgerlige løsninger, i modsætning til venstrefløjen, kan tåle mødet med virkeligheden. Så er det lettere at finde sammen. Vi skal blot alle sammen i den borgerlige opposition være os vores borgerlighed bekendt. Naturen og dens værdier skal bevares. Men landmanden er ikke naturens fjende. Han er en ven og en global klimahelt. Vi skal værne om vores kultur og arv og de blivende værdier, men ikke kaste penge ud til gøjl og pop, og heller ikke til en forældet tanke om, at staten skal drive et stort, milliarddyrt mediehus, som det er. Sammen i den borgerlige lejr skal vi blive enige om, at politikerne skal bestemme mindre, og danskerne skal bestemme meget mere selv, også over flere af deres egne penge. Blander politikerne sig mindre, så kan skatter og afgifter sænkes, og danskernes frihed blive større. Borgerlige partier skal kort sagt finde sammen om at værdsætte og styrke det nationale fællesskab og værdierne, ikke overlade til andre at definere og lovgive for os i vores land. Og så skal vi selvfølgelig løse udlændingepolitikken fra bunden, for gør vi ikke det, så kan alt andet være lige meget, for så forsvinder det Danmark, vi elsker og holder af. Kære kolleger her i Folketinget, tak for nogle gode og til tider skarpe debatter i årets løb. Jeg sætter stor pris på mange af jer, og jeg har stor respekt for langt de fleste, også trods vores uenigheder. Mange af debatterne har jeg jo på video og kan se dem igen og igen, men det ved I jo allerede, hvis I følger Nye Borgerlige på Facebook. Og det har jeg jo på kommentarerne i dag og i andre debatter bemærket, at I gør. Så tak for ordet. Tak til ordføreren. Den første kort bemærkning er til Christian Rabjerg Madsen. Værsgo. Ja, tak for det. Og tak for en meget, meget direkte tale, hvor vi kom med en tour de force igennem Nye Borgerliges værdipolitik og holdninger på udlændingeområdet. Det er jo dog også sådan, at der er noget, der hedder økonomisk politik, og sådan har Nye Borgerlige også. Det taler vi typisk ikke så meget om, så det vil jeg prøve at bruge min taletid i dag på at sikre, at vi kommer til. Det er sådan, at Nye Borgerlige har blandt andet foreslået at sænke selskabsskatten til 0%. Man ønsker at sænke rente- og udbytteskatten til 25% og sænke personskatten til 40%. Det lyder jo sådan udenbart ret lækkert. Det vil betyde, at de fleste har mulighed for lige at gå en kry op på Barolen og købe en større bil. Udgangspunktet, det synes jeg er rigtig fint. Men der kommer en regning her, ikke? Fordi ifølge Finansministeriet, så vil et sådan hul i statskassen betyde, at man vil skulle fyre, hvad der svarer til 65.000 personer i den offentlige sektor. Og så kommer den der Barolo, selvom den er et kry op, så kommer den til at have en grim, grim bismag. Hvad er det for nogle 65.000 offentlige ansatte, vi kan undvære i den offentlige sektor? Jamen, lad mig indlede med at sige, hvor er det dejligt at høre en socialdemokrat, der rent faktisk står og roser skattelettelser. Altså skattelettelser, som sågar Radikale Venstre i dag har været ude at slå på trummen for, at det her det er nødvendigt for, at vi får den vækst og velstand i Danmark fremover, som skal være med til at finansiere dels en stærk kernevelfærd, offentligt finansieret, men også at vi kan se vores børn få en bedre velstand privat, end vi har i dag. Så tak for det, det er jo glædeligt. Så spørgsmålet, hvor skal de her mennesker komme fra? Og det er klart, at når man har en økonomisk politik, som flytter nogle mennesker fra den offentlige sektor til den private sektor, skaber flere arbejdspladser i det private, end der bliver fjernet i det offentlige, jamen så hænger det jo naturligvis sammen med, at man ønsker, at der skal være mere privat initiativ, og det er jo stik imod, hvad regeringen ønsker.
Altså når vi siger, at vi ser gerne private institutioner, så betyder det jo også, at de her mennesker, de er privat ansat. Bliver de så fyret? Nej, de får sådan set bare en privat arbejdsgiver, og dermed også kortere mellem de beslutninger, der bliver truffet, konsekvensen af deres handlinger og ansvaret for at træffe dem. Tak. Spørgeren? Jo, men Socialdemokratiet har ikke noget imod skattelettelser. Bestemt ikke, men det skal jo hænge sammen. Og det, som Nye Borgerlige foreslår her, det er jo useriøst. Altså det er det jo, når man kigger på det. Det er 65.000 mennesker i den offentlige sektor, som ikke skal være der længere. Ordføreren talte om respekt for de offentlige ansattes faglighed. Altså det, som man reelt foreslår, det er jo hverken respekt for den offentlige sektor, for det arbejde, der foregår, eller for deres faglighed, fordi man afmonterer den jo. Man afmonterer den og skaber et andet samfund. Og det synes jeg, man skal være mere ærlig omkring, fordi det er det, der reelt vil være konsekvensen. Tak. Og jeg synes, man skal forholde sig til det og give et bedre og mere sammenhængende bud på, hvad det er for en offentlig sektor, man ønsker, hvis man på den måde vil lave det radikalt om. Tak. Ordføreren? Jamen det er jo helt rigtigt. Det er et samfund med en større privat sektor og en mindre offentlig sektor, fordi vi mener, at der er masser af opgaver i det offentlige, som løses bedre privat. Fordi vi ikke er bange for, at private byder ind på mange af de opgaver, som vi finansierer over skatten, men som vi jo synes skal finansieres i et privat initiativ. Altså hvor det er de enkelte institutioner, der får friheden til at indrette sig, som de ønsker sig. Hvor pengene følger borgerne, og hvor vi dermed kan stemme med fødderne. Og jeg ved godt, det er helt imod, hvad Socialdemokratiet står for. Det er jo ikke så længe siden, I ønskede at nedlægge alle private daginstitutioner. Det slap I ikke helt af sted med. Men det er jo bare det, at vi er forskellige. Tak. Næste spørger er hr. Jacob Mark fra SF. Værsgo. Jeg tror faktisk, jeg vil gøre en undtagelse og undlade at sige tak for talen. Fordi at jeg plejer egentlig at glæde mig til Nye Borgerliges taler. Fordi jeg har oplevet partiet være rimelig udogmatisk og altid komme med sådan lidt skæve vinkler, og I kunne finde på at og egentlig være enige med statsministeren eller med os. Og nu synes jeg egentlig, at talen mest bare præg af sådan nogle, der blev gentaget blodrøde flere gange, for det har man så fundet ud af, at det er noget, man husker. Man ønskede at bruge termen løftebrud, jeg ved ikke hvor mange gange. Og det er bare mere af det samme. Så jeg vil bare sige, at det er en lidt ked af, hvis det er den nye stil for Nye Borgerlige. Og så tror jeg, at jeg synes, at der blev sagt danskerne rigtig mange gange. Og jeg tror ikke, der er nogen herinde, der rigtig har patent på, hvad danskerne mener. Jeg tror, vi kan have en idé om, hvad forskellige dele af vores befolkning mener. Men jeg mener egentlig, det mest magtfuldkommende, man kan gøre, det er at gøre sig til ejer over, hvad alle danskerne mener. Så det vil jeg bare sige, det synes jeg er en lidt ærgerlig tilgang, at bruge talerstolen på den måde, at tage patent på, hvad alle danskere i det her land mener. Tak. Værsgo, ordføreren. Må jeg anbefale ordføreren at gense min tale? Og så finde ud af, hvor jeg tager alle danskere til indtægt for mine holdninger. Når jeg siger, at jeg håber, at danskerne bliver klogere. Jeg håber, at danskerne igen vil stemme et blot flertal i Folketinget. Og jeg glæder mig til den dag. Så er det jo et håb. Og det er jo, fordi det er danskerne, vi er valgt på vegne af. Det er dem, vi repræsenterer. Så synes jeg indimellem, man glemmer herinde. Ikke mindst, når man kommer med de her stråmandsargumenter. Når vi taler løftebrud, så er jeg altså ret sikker på, at det heller ikke står i min tale. Jeg plejer ikke at bruge det ord, og det ville undre mig, hvis det havde snedet sig ind her. Men gense gerne min ordførertale, og så synes jeg i øvrigt, altså jeg er fuldstændig enig, hvis man er enig med hinanden, så lad os da sige det ærligt. Det er jo også derfor, vi indledningsvis sagde, det lyder godt med en socialdemokratisk regering, der vil holde IS-terrorister ude. Det lyder godt med en socialdemokratisk regering, der ønsker mere frihed til de enkelte institutioner, mere respekt for fagligheden, også i det offentlige. Men når man så gør det modsatte, så må man jo også betale prisen for det, om ikke andet, så i hvert fald i forhold til den kritik, som man må forvente at møde. Og så bliver det jo lidt mærkeligt, når man taler om de her helt åbenlyse skandaler, jeg håber, vi alle sammen er enige om, at man må ikke nedlægge et helt erhverv uden lovhjemmel, at man så har en statsminister, der sidder og ryster på hovedet, som om det var usandt. Tak. Spørgeren? Nu bliver det jo ikke engang konkret politik, men altså Langeland, udrejsecenteret, som vi var imod. Jeg tror, at danskerne har vidt forskellige holdninger til det spørgsmål. Håndteringen af mink, som jo bestemt ikke var køn. Jeg tror, at danskerne har fuldstændig forskellige holdninger til, hvordan det blev håndteret. Jeg tror også, at danskerne har fuldstændig forskellige holdninger til, hvordan coronakrisen er blevet håndteret. Og jeg vil bare appellere til, at man ikke tager patent på, hvad alle danskerne mener. Og det synes jeg var det, der blev gjort. Tak. Værsgo. Jamen, det er ordføreren jo i sin fulde ret til at opleve det sådan. Jeg har ikke noget behov for at tale på vegne af mennesker, der mener det modsatte af mig overhovedet, men jeg har da klart et ønske om, at de mennesker, der har stemt
et rødt flertal i Folketinget, at de stemmer anderledes næste gang. Det er jo helt legitimt. Det tror jeg, at alle politikere herinde tænker, det ville være bedre, hvis det var vores vej, man fulgte, og ikke de andres. Tak. Næste spørger er hr. Christian Thulesen Dahl fra Dansk Folkeparti. Ja, tak, formand, og tak til ordføreren for talen. Der er godt nok sket en forvandling. Altså, jeg kan huske sidste år, hvor vi var nogen, der var skeptiske over for statsministerens måde at håndtere coronakrisen på, og vi blev i den grad skældt ud af fru Pernille Vermund, fordi det kunne vi ikke tillade os, for statsministeren havde gjort det så godt, og vi gik for meget op i processer, jeg ved ikke. Jeg tror, der blev knæbet en lille tårer på et tidspunkt til et møde. Var det et landsmøde eller lignende, fordi det var så fantastisk, hvordan statsministeren optrådte. Og altså, nu er jeg glad for, at man har fået en lidt mere kritisk indstilling over, at når man har magt, så skal den også udøves ordentligt og redeligt osv. Men det, jeg egentlig vil spørge fru Pernille Vermund om, det var selvfølgelig den økonomiske politik. Det ved fru Vermund, det har vi haft nogle diskussioner om her i salen. Og tidligere i år har Vermund svaret mig hernede, at man blandt andet ville afskaffe efterlønnen, spare 9 milliarder kroner på efterlønnen. Så bare et helt konkret spørgsmål til de mennesker, der jo trods alt indbetaler til efterlønsordningen stadigvæk. Det er vel en 200-300.000 danskere. Hvornår stopper, hvis Nye Borgerlige får held med at få gennemført den del af sin politik, hvornår stopper efterlønsordningen så deres mulighed for at gå på efterløn? Hvordan sparer man 9 milliarder kroner der? Værsgo. Jamen lad mig begynde med det første. Når vi roser regeringen for at gøre det rigtige på et tidspunkt, så er det en helt oprigtig ros. Når regeringen så gør noget, vi synes er forkert, så kritiserer vi. Når jeg skældte DF og andre borgerlige partier ud sidste år, så var det jo, fordi I var med til at give regeringen den magt, som regeringen fik. Vi var det eneste parti, Nye Borgerlige var det eneste parti, der bad om, at erstatningskravet til danske virksomheder blev fastholdt, da man ændrede epidemiloven den 12. marts sidste år. Vi stod her i salen og stemte. Vi var det eneste parti, der stemte for. Jeg husker det tydeligt. Vi stod op. Vi kan se billeder af det. At nu ryster ordføreren på hovedet, men det er simpelthen rigtigt. Da vi så blev præsenteret for en ny epidemilov, jamen så var der jo en del af de partier, som erkendte, at de havde begået en fejl, som begik præcis samme fejl en gang til. Altså igen stemte en epidemilov igennem, som ikke har nogen erstatning til virksomhederne. Og det er derfor, vi jo er kritiske. Vi har ikke noget problem med at rose folk, der gør det rigtige, uanset om de er blå eller de er røde. Men vi har et problem med at rose folk eller kritisere folk, hvis vi i virkeligheden ikke kan stå inden for den rose eller den kritik. Jamen, det er bare simpelthen ikke rigtigt. Det var ikke det, det handlede om. Det var ikke det, mit spørgsmål gik på. Det var, man roste statsministeren for statsministerens håndtering. Det var ikke noget som helst med at kritisere nogen for partier for at stemme for en epidemilov. Man roste statsministeren for hendes håndtering. Man var rigtig glad for den. Man var rigtig stolt af den. Og man, altså, der var virkelig, så man, ja, min pointe var bare, at man går fra den ene yderlighed. Så når man hører overfortalen i dag, så er det i hvert fald den anden yderlighed. Men nu vil der fælles om og også at kigge lidt på det kritiske i forhold til, hvordan regeringen har udøvet magten. Det er jeg glad for. Og så bare lige lidt tid til spørgsmålet. Ja, ikke? Fordi nu var det mig selv, der fik forvildt derover til det andet. De 9 milliarder kroner, man vil spare på efterlønnen. Hvordan kommer man frem til at spare 9 milliarder kroner på efterlønnen? Værsgo. Jamen, det er rigtigt, at vi roste regeringen, da den handlede resolut indledningsvis. Da vi stod over for en trussel, som vi ikke kendte, der var det klogt at handle. Ikke at sidde og vente på evidens, men at handle. Men når man så har evidens, så skylder man jo befolkningen at læne sig op af den evidens. I forhold til vores økonomiske politik, så har vi jo haft diskussioner om det her flere gange før. Og jeg har også fortalt hr. Christian Thulesen Dahl, at vi jo er et lille parti, som kæmper for at få udarbejdet en økonomisk politik. Og jeg meget gerne vil fremlægge det, når det er klart. Men jeg vil ikke stå og hive enkeltdele ud nu. Tak. Næste spørger er hr. Christian Juhl fra Enhedslisten. Værsgo. Tak. Jeg vil gerne fortælle en lille historie. Min bedsteforældres generation i 1945... De råbte selvfølgelig landsforrædere efter de, der har været ved Østfronten og slås sammen med nazisterne. Det er klart nok. Men de gjorde også noget, som var ganske utilgiveligt. De råbte landsforrædere efter de kvinder, som havde forelsket sig i tyske soldater, som var i Danmark. Og deres børn fik traumer bagefter, fordi det blev tabu. De jagtede kvinderne rundt i gaderne, klippede dem, malede hagekors på dem. Ganske uanstændigt. Og jeg vil gerne spørge, i lyset af det, fordi heldigvis er der blevet diskuteret nu her, hvor vi er kommet på afstand, og historikere har skrevet ordentligt om det. Jeg vil gerne spørge, hvordan ved fru Vermund, at de kvinder og børn, der er i de syriske lejre, er kriminelle eller IS-terrorister? Hvordan mener man det? De har forelsket sig i og giftet sig med nogen, der sandsynligvis er det, når vi nu får spolet det hele op. Og derfor spørger jeg, hvordan ved man det? Eller er det bare en påstand, ligesom med
med det, der blev kaldt tyskerpigerne i 1945. Tak. Værsgod, ordføreren. Jeg ved godt, der er en aldersforskel på ordføreren og jeg selv, men når jeg hører det her spørgsmål, så kan jeg ikke lade være at tænke, at det var dog et ekstremt kønsdiskriminerende og sexistisk spørgsmål. Det forudsætter det her spørgsmål, at man tænker, at det er kun mænd, der kan være terrorister. At kvinder, der tilslutter sig islamisk stat, som jo altså alt andet lige, forhåbentlig af alle, må betegnes som en terrororganisation. De er helt uskyldige. Kvinderne har ikke gjort noget. Nej, de har bare valgt de forkerte mænd. Altså prøv at høre, vi lever i år 2021. Hvis man tilslutter sig en islamisk terrororganisation, som islamisk stat er, og rejser aktivt ud for at deltage i det terrorarbejde, jamen så er man i min optik, nyborgerliges optik, terrorist. Hvad man så har gjort, hvordan man aktuelt har bidraget til den terror, det må domstolen afgøre. Jeg så helst, at det var domstole langt væk fra Danmark, og de her mennesker som udgangspunkt fik fjernet eller frataget deres danske pas og retten til at kalde sig danske. Tak. Spørgeren. Det var netop det, det var mit ærende. Det drejer sig om nogle kvinder og nogle børn. Om det er sexistisk, det skal jeg ikke tage stilling til at spørge om sådan nogle ting. Men jeg vil bare sige, er det ikke okay, at vi får en domstol til at tage stilling til, om de er kriminelle, eller har været kriminelle, eller har gjort noget kriminelt, før vi kalder dem krimineller, eller terrorister. Altså jeg mener, man kan jo sagtens kaste omkring sig med at påstå, at mennesker er nogle ting. Jeg vil gerne have, at en domstol, jeg tror også, det hører til hos Nye Borgerlige, at vi hæger om retssamfundets principper om, at man er uskyldig, indtil man er dømt. Men det er jo et faktum, at de har rejst ud, at de har tilsluttet sig islamisk stat, at de nu sidder i lejre netop af den grund. Så det er jo ikke sådan, at de vandrer rundt i Danmark, og vi ikke ved, om de har været rejst ud. De sidder ude i lejrene nu. Det gør de jo en årsag. Og det i sig selv er jo en forbrydelse i Danmark. Og jeg synes simpelthen ikke, man kan tillade sig at fratage de her kvinder et ansvar. Og jeg synes også, det er lidt mærkeligt, at man altid taler om kvinderne og børnene, men ikke om mændene. Som om fædre har en anden retsstilling i Danmark, end mødre har. Altså, det undrer mig lidt. Men det, sådan er det vel. Næste spørger er Jens Rode. Værsgo. Jamen, jeg vil egentlig godt sige tak for talen. Altså, jeg synes på en eller anden måde altid, det er fornøjelse, når tingene bliver skåret rent. Altså, så ved man da, hvad man har at spille bold op af, og det er fuldstændig rigtigt. Altså, enighed gør dum, så der er ikke nogen grund til, at vi skal være enige. Jeg må så med at også sige, at nogle gange, så vil jeg simpelthen ønske, at jeg havde fru Pernille Vermunds hoved, fordi det gør formentlig tingene lidt lettere at anskue tingene, fordi det er sådan rimelig sort-hvidt, og det er måske også lidt sjovere. Men der er jo ingen af de ting, som altid falder mig for brystet. Jeg anerkender, at jeg er internationalist, globalist, supereuropæer. Jeg synes, det er fantastisk, at vi har konventioner, og det synes fru Pernille Vermund ikke. Og derfor vil jeg godt spørge, om fru Pernille Vermund er klar over, at grund til, at vi har de konventioner, som vi har, efter vi havde været igennem to verdenskrige, det er for at forhindre meget, meget store flygtningestrømme. Værsgo. Vi er ikke imod hverken internationale aftaler eller konventioner. Men vi mener, at når konventioner og internationale aftaler er ødelæggende for Danmark, eller når vi et stort flertal i Folketinget ønsker at flytte Danmark i en retning, som vi bliver forhindret i af internationale aftaler, så må man enten undsige eller opsige de aftaler. Når vi taler flygtningekonventionen, ja, det var jo på det bagtæppe, man indførte den. Det var jo på det bagtæppe. Men man må jo også bare sige, hvis man skuer 70 år tilbage, så er jeg ret sikker på, at de mennesker, der sad i starten af 50'erne og tog de her beslutninger og skrev under på flygtningekonventionen. Det var ikke noget, der blev vedtaget her i Folketinget. Det var en minister, der skrev under på flygtningekonventionen. Jeg vil æde min gamle hat på, at man ikke dengang kunne forudse, hvordan verden ville se ud i dag. Og jeg vil aldrig drømme om at forpligte generationer fremover til at leve efter nogle vilkår, som vi har sat i dag. Jeg synes, det er helt naturligt, at når verden udvikler sig og forandrer sig, så gør lovgivningen det også. Spørgeren, værsgo. Jamen, den største forskel på dengang og nu, det er, at langt, langt flere flygtninge sidder i nærområderne, og internt fordrevne sidder i nærområderne, end dengang. I dag er det 88%
af alle flygtninge og internt fordrevne, der sidder i nærområderne. Og hvis alle lande, også i nærområderne, gjorde ligesom Danmark, udliciterer deres opgave til Rwanda eller vil gøre ligesom Nye Borgerlige, kan fru Pernille Vermund ikke se, hvilke folkevandringer det vil skabe, og hvilke enorme migrationsbølger det vil skabe rundt om, som er fuldstændig ukontrollerbare? Værsgo. Vi har faktisk den holdning, at skulle det forfærdelige ske, at der kom krig i vores nabolande, at mennesker måtte flygte fra vores nabolande, så påtager vi os meget gerne den forpligtelse. Når der sidder så mange i nærområderne, og vi fastholder en asylpolitik, som forgylder de få på bekostning af de mange, så er det jo netop sagens kerne. Altså, vi har valgt aktivt at tage nogle mennesker hertil, som vi bruger 10 gange så mange penge på, som hvis vi havde hjulpet i nærområderne. Kan ordføreren ikke selv se, hvad det er for et svigt, man gør, bare for sådan at kunne sole sig i sin egen godhed? Tak. Næste spørger fru Pia Kærsgaard. Værsgo. Tak for det. Jo, men jeg vil ikke gå i klinisk med fru Pernille Vermund omkring udlændingepolitikken, fordi det synes jeg slet ikke, at der er nogen grund til at diskutere imellem os partier. Men jeg vil bare sige til fru Pernille Vermund, at jeg må sige velkommen tilbage i klubben hos de blå partier. Det synes jeg er rigtig, rigtig godt, at man mener til samling. Faktisk også på udlændingepolitikken, fordi jeg vil godt i lighed med hr. Christian Thulesen Dahl minde om dengang, som ikke er så lang tid siden, hvor fru Pernille Vermund på sit eget landsmøde roste statsministeren og faktisk måtte have udleveret en Kleenex berørt til tårer, hvor hun havde takket landets statsminister for vedholdenhed i udlændingepolitikken på sine egne og sine børns vegne. Det var fantastisk rørende, det må jeg sige. Mig, der ellers også har let til tårer, jeg tror nok, jeg lige tog en dyb indånding og sagde, okay, lad os nu se, hvordan det går. Og det er ikke gået så godt, det må man jo også bare konstatere. Men velkommen tilbage i klubben. Jeg synes, det er godt, fordi jeg synes også, at man skal holde sammen omkring det her meget, meget vigtige emne. Meget vigtige emne. Og ikke tro, at man bare kan gøre tingene i en håndvending. Det kan jeg tale med om. Men velkommen tilbage i klubben. Jeg ser frem til et godt samarbejde på udlændingepolitikken. Måske knap så godt på velfærds- og skattepolitikken. Det er, tror jeg, der er andre, der vil komme ind på. Tak. Værsgo. Når jeg i sin tid takkede statsministeren, så var det, fordi statsministeren gjorde det ved en del af de her IS-terrorister, som man set fra vores perspektiv burde have gjort ved alle. Man valgte at fratage dem deres danske statsborgerskab. Det har tidligere regeringer ikke talt om. Det har de ikke gjort i hvert fald. Det vil jeg gerne rose og anerkende regeringen for. Og jeg synes i virkeligheden, det er sådan lidt mærkeligt, at man ikke kan tillade sig at rose, når også dem, man ellers politisk er uenig med, gør noget godt og kritiserer, når man gør noget dårligt. Det synes jeg er helt naturligt. Nu har jeg ikke været i politik hele mit liv, men sådan gør man også uden for Christiansborg. I forhold til velkommen i klubben, jeg vil rigtig gerne, særligt på værdipolitikken, være i klub med fru Pia Kærsgaard. Jeg er glad for at blive budt velkommen i den klub. Og jeg er også enig i, at på den økonomiske politik, der er vi måske ikke helt i samme klub. Og jeg synes også, det virker lidt mærkeligt, når man nu har haft en række aftaler, Arne-aftale, boligaftale osv., hvor DF jo har stemt med de røde, at man så taler om, at det er os, der skal tilbage til klubben. Men fred være med det. Tak. Værsgo, spørger om. Jo, nu var det sådan set specielt udlændingepolitikken, jeg lige koncentrerede mig om, som betyder rigtig meget for mig og Dansk Folkeparti. Og tillader mig at sige for det danske folk, det vil jeg godt sige sådan over en bred bank. Det tror jeg godt, at man kan tillade sig. Men så vil jeg godt lige tilbage til det andet, fordi fru Pernille Vermund og Nye Borgerlige har jo længe annonceret en helhedsplan omkring den økonomiske politik. Og jeg er lige så interesseret i velfærdspolitik, i en god socialpolitik, bevare trygheden i forhold til vores ældre, sørge for, at de basale ydelser i Danmark, uddannelse, hospitalsvæsen, ældrepolitik, det er skattefinansieret. Det kan jeg jo ikke rigtig følge Nye Borgerlige overhovedet, at det ikke længere skal være. Og det må Pernille Vermund jo også godtage, at sådan er det med politikken. Det synes jeg bare meget skal indrømmes og frem i Nye Borgerliges politik. Værsgo. Jamen, vi lægger ikke skjul på, at vi har en borgerlig økonomisk politik. Og på det punkt ligner vi nok mere DF, som DF var, da fru Pia Kærsgaard og andre gode folk stiftede DF, end DF er i dag med den økonomiske politik, man har nu. Tak. Det næste spørger er hr. Rune Lund fra Enhedslisten. Værsgo. Jeg vil gerne vende lidt tilbage til Nye Borgerliges økonomiske politik. Det interesserer mig enormt meget, hvor pengene skal komme fra. Når Danmark skal gøres til et skattelyland med en selskabsskatteprocent på 0%,
Og personskatterne, de skal bankes ned under 40%, og udbytteskatten, den skal sørme også være på 25%. Når man ser på et svar på spørgsmål, som er stillet i Finansministeriet, så kan man se, at det vil som end slå et lille hul i statskassen på 81 milliarder kroner. Kan vi ikke lige snart få en forklaring på, hvor alle de her mange penge skal komme fra til at finansiere det gigant store milliardhul i statskassen, som Nye Borgerliges økonomiske politik vil slå? Værsgo til ordføreren. Det er sjovt, at man i Enhedslisten kalder Danmark et skattely, hvis vi sænker danske skatter og afgifter. Jeg er ret sikker på, at Enhedslisten er bekendt med, at vi er det land i verden med det højeste skattetryk. Vi har lige overhalet Frankrig sidste år. Så hvis vi sænker vores skatter og afgifter, så er man fra et socialistisk, kommunistisk, jeg ved ikke helt, hvordan man definerer sig i EF eller i Enhedslisten, men så er man et skattelyland. Det synes jeg virker sådan en lille smule skingert. Når vi taler om finansiering af vores økonomiske politik, så glæder jeg mig også rigtig meget til, at vi kan fremlægge den, til vi er klar med den. Vi er desværre i den situation, at vi kun har 4 mandater i Folketinget. Det betyder, at ud over alt det lovarbejde, vi har her, og hele coronahåndteringen, som vi også har skulle følge med i, og vi prøver virkelig at være i salen og gøre vores arbejde grundigt, når vi er her, jamen, så skal vi også udvikle vores økonomiske politik. Det tager tid, og jeg havde også håbet, at det ville kunne lade sig gøre hurtigere, men jeg lover, at den kommer. Og jeg er ikke sikker på, at Enhedslisten vil glæde sig over den, når den kommer. Tak. Værsgo, spørgeren. Altså, hvis man sætter sin selskabsskatteprocent ned til 0, så er man sådan et nulskatteland, hvad angår selskabsskat. Det er sådan noget, skattelyland gør. Så synes jeg bare, at man må stå ved, at man som Nye Borgerlige ønsker, at Danmark skal være et skattelyland, hvor selskaber ikke skal betale skat. Det synes jeg bare, man skal indrømme, det er det, man står for, i stedet for at tale udenom. Og så må jeg bare sige, at jeg synes faktisk, det er useriøst, ikke? Altså, at man kan lege økonomisk politik med sådan en fantasiliarder her og der, og så ikke ville forklare, hvor penge skal komme fra. Altså, er Nye Borgerlige ikke snart et parti, som er stedet så meget i målingerne, at man kan forvente lidt mere, end hvad der lige kan stå på en serviet eller med nogle få ord på Nye Borgerliges hjemmeside? Værsgo. Jo, jeg vil jo ønske, at de gode målinger, vi har, at de sådan fra den ene dag til den anden flyttede nogle ressourcer ind i Folketinget og også ned i vores sekretariat. Det er desværre ikke virkeligheden, og det betyder jo, som jeg sagde før, at de ressourcer, vi har, vi 4 mennesker, der skal dække alle de ordførerskaber, som andre er væsentligt flere til at dække, og det lille sekretariat, der skal følge med, så vi ikke begår fejl, og vi prøver at gøre vores arbejde grundigt. Jamen, det tager længere tid, end jeg havde håbet og troet, at få gennemregnet den økonomiske politik, og også sikre, at den både hænger sammen i forhold til den fremgang, vi ønsker for Danmark, men også holder hånden under dem, som har det allersværest. Tak. Den næste spørger er Peter Skorup. Værsgo. Jeg vil følge op på det spørgsmål, som hr. Kristian Thulesen Dahl stillede omkring efterlønsordningen. Det var jo sådan, i Folketingssalen, der har fru Pernille Vermund tidligere sagt, at der skulle man spare 9 milliarder kroner. Jeg vil bare sådan helt praktisk gerne have at vide, hvordan har man tænkt sig, at det skal gøre? Hvor skal de penge komme fra? Hvordan skal ordningen være fremover, hvis der skal være nogen ordning? Værsgo, ordføreren. Jamen, som jeg har nævnt et par gange, og nu bliver det måske sådan lidt ensformigt for dem, der sidder herude og lytter med, så kommer vi til at fremlægge en økonomisk plan, hvor vi både fortæller, hvad er det for skatter og afgifter, vi gerne vil sænke, hvad er det for statslige organer eller offentlige opgaver, vi ønsker, fremover skal løses privat, men naturligvis også, hvordan finansierer vi det så. Og når det ligger klart, så kommer både Enhedslisten og DF til at kunne se tallene målt op imod hinanden. Jeg ved godt, at vi ikke på det her område er enige, men det bliver ikke hurtigere færdigt af, at man stiller samme spørgsmål 4 gange under talen her. Hr. Peter Skorup, værsgo. Nej, men det kunne godt være, at man havde gjort sig lidt tanker om det. Altså, i Folketingssalen her, der blev I fra Pernille Vermund sagt følgende, at man ville finde 9 milliarder kroner på efterlønnen. Det handlede om stop for tilgang til efterlønsordningen. Ved samme lejlighed blev der sagt, at man vil spare 12 milliarder kroner på SU'en og en række andre ting, i alt 110 milliarder kroner. Men det vil stadigvæk gældende. Altså man vil stadigvæk spare 9 milliarder kroner på efterlønnen. Man vil stadigvæk spare et stort beløb på SU'en eller hvad. Det kan vi godt regne med, det er sådan. Og så lad mig også bare lige sige, at det er klart, at man har begrænset ressourcer som parti, men nu er det jo lang tid siden, at det er blevet sagt i Folketingssalen. Så det er vel egentlig ikke for meget for langt for borgerne at vide. Kan man regne med, at man fortsat kan indbetale
til efterløn i tryghed, for at man kan få efterløn, eller ej, hvis Nye Borgerlige på et eller andet tidspunkt skulle få 90 mandater. Det er vel ikke for meget for langt, at borgerne kan få besked, fortsætter efterlønsordningen. Er det 9 milliarder, der skal spares, eller hvor meget? Tak, og værsgo. Jamen, vi gør os bestemt tanker, og vi arbejder også hårdt og meget. Og jeg bliver nødt til at sige, prøv at høre, DF har eksisteret i 25 år. DF har fortsat ikke fremlagt en økonomisk plan. Altså, der er ingen økonomisk plan, der er intet finanslovsforslag fra DF på det nuværende finanslovsgrundlag. Så når man er så forhippet på fra DF's side at få en økonomisk plan fra os, så klinger det altså en lille smule ud. Jeg ville jo ønske, at man i stedet havde sagt, jamen fair nok, den kommer, når den kommer, så forholder vi os til den på det tidspunkt. Og indtil da, så kunne det jo være fedt, hvis man brugte energien på at kæmpe om det, som vi jo trods alt er enige om. Og det er EU forhåbentlig stadig, og så er det forhåbentlig også på lange stræk udlændingepolitikken. Tak for det. Hr. Hans Christian Skibby, Dansk Folkeparti. Ja, tak, formand. Jamen, jeg synes jo, det er meget interessant, at vi efter så lang tids sniløb, tilløb, kald det hvad man vil, 24 måneder er det gået, siden at fru Vermund kom her i Folketinget og fik et godt valg og tillykke med det. Valg bliver måske bedre næste gang igen. Men så må man jo også indrømme, det er noget af en falliterklæring, at man så går herned i salen efter 2 år og siger, der kommer en god løsning i morgen. Altså, man går til valg på at lave skattelettelser på 110 milliarder. Og nu står vi her 24 måneder senere, og så kan partiets leder ikke engang finde ud af at forklare sammenhængende i, at man vil spare 12 milliarder på SU, og man vil spare 50 milliarder på fremtidige overførselsindkomster, og man vil spare 9 milliarder på, efterlønsordningen. Hvor mange ændringsforslag lave Nye Borgerlige til finansloven for det år, vi står midt i nu? Jeg vil gerne have ordføreren til at svare på. Hvor mange ændringsforslag til finansloven kom der fra Nye Borgerlige? Værsgo. Det er rigtigt, at 24 måneder er lang tid. 25 år er trods alt noget længere. Noget længere. Og altså, jeg må bare sige, på de her 24 måneder, der er gået, der har jeg jo hørt samme spørgsmål igen og igen fra DF. Og det er også rigtigt, at det ser ud til, på nuværende tidspunkt, nu skal man jo passe på, hvad man siger, det ser ud til på nuværende tidspunkt, at vi kommer til at få væsentligt flere mandater i Folketinget ved næste valg. Det virker som om, at den strategi, vi har valgt, den er danskerne glade for. Det virker også som om, at den energi, som DF bruger på at jeg kan ikke sige noget her, som ikke, nu bliver jeg helt nervøs for, at piger sidder her ved siden af. Formanden må, jeg kommer til at blive rettesat. Det virker bare ikke helt som om, at man er på rette spor, men jeg glæder mig, hver gang vi har de her debatter, for jeg kan jo se, at hver gang vi har debatter, hvor DF bruger mere tid på at kritisere Nye Borgerlige, end på at fremlægge egen politik, jamen så er der bare flere mennesker, der melder sig ind i Nye Borgerlige, og vi kan også se på vores sociale medier, at vi får opbakning. Så jeg må bare sige tak. 24 måneder er, ja, det er lang tid. 25 år er længere. Hans Christian Skibby, værsgo. Ja, altså grunden til, at vi stiller spørgsmålene flere gange, det er, fordi vi aldrig får svar på de spørgsmål, vi stiller. Så hvis partiets leder kunne begynde i det mindste at svare på spørgsmålene her i Folketinget, så behøver vi måske ikke at stille de samme spørgsmål flere gange. Men man kan da ikke rejse sig op her i Folketinget og sige til en finanslov, at man ønsker at lave skattelettelser for 110 milliarder på finansloven for 2021. Men man vil ikke forklare, hvor pengene skal komme fra. Jeg spørger endnu en gang, hvor mange ændringsforslag fremsatte partilederen, som står på talerstolen nu, hvor mange ændringsforslag var der til finansloven for 2021 fra Nye Borgerlige? Det er ikke for at drille, det er for at bede om en faktuel, nøgtern besvarelse. Tak. Værsgo. Men prøv at høre, vi har simpelthen aldrig nogensinde sagt, at vi på finansloven 2021 skulle spare 110 milliarder. Det har fra begyndelsen været en 10-årsplan. Den blev lagt frem i, jeg tror det var i 2017, og dengang baseret på det økonomiske grundlag og det økonomiske råderum, der var på det tidspunkt. Derfor er man jo nødt til, når der kommer nye forudsætninger, et nyt råderum, at opdatere den økonomiske plan.
Og det er ikke noget, man gør fra den ene dag til den anden, ligesom det ikke er besparelser, der skal indføres fra den ene dag til den anden. Jeg kan godt forstå, at DF er bange, hvis DF tror, at man fra den ene dag til den anden skal spare 110 milliarder. Men en 10-årsplan går altså ikke ud på, at man sparer dem første dag. Det tror jeg trods alt ville være lige vel revolutionært, uagtet at jeg er borgerlig. Tak. Så er det hr. Jesper Petersen, Socialdemokratiet. Værsgo. Jamen, jeg synes, at det her det er blevet en rigtig spændende debat. Og jo et godt spørgsmål fra Hans Christian Skibby herovre, som jeg ikke fornemmer helt, at der er svaret på. Og eftersom der var mere spørgetid, så vil jeg give fru Pernille Vermund en chance mere. Hvor mange kom der forslag til den finanslovsændring? Og undskylder det så egentlig et parti? Altså mandaterne herinde tæller jo lige meget, hvor mange der er i ens gruppe. Man kan da ikke komme og sige, at fordi man er færre i en partigruppe end i nogle andre, så er det sådan lidt mindre vigtigt, at der er hold i billetterne. Så behøver man ikke at have sådan et forslag, der hænger sammen eller kunne forklare sin politik. Så må man godt stille sig op og love danskerne, at man kan give dem skattelettelser for 110 milliarder kroner. Men det betyder ikke så meget, hvor de penge så skal tages fra. Det må komme en anden gang, fordi vi er ikke så store. Jamen kan fru Pernille Vermund ikke selv høre det? Altså, der må der skulle der være en eller anden form for sammenhæng i tingene. Må man gerne skulle? Ja, det må man godt. Det er et kraftudtryk. Det er ikke et bandeord. Nej, men og jeg synes faktisk, det er lidt på tide, at når vi hele tiden skal høre på, om I bruger for mange penge og alt sådan noget, det er økonomisk uansvarligt. Man kunne jo starte med selv at kunne forklare sin egen politik. Mm-hmm. Tak. Og nej, man må ikke bruge bandeord, og heller ikke det, man kalder snydebandeord. Værsgo. Jamen, det kan vi sådan set også. Og som jeg forklarede tidligere, så er den økonomiske politik, som vi har lagt frem indtil nu, den er baseret på, eller den er lagt frem i 2017, og derfor kan jeg jo ikke stå med de år, der er gået i mellemtiden, den økonomiske situation, vi har i dag, og så sige, at tallene stemmer en til en. Og at omregne eller beregne et forslag, hvor man siger, at det her hovedsigtet er, at Danmark skal blive rigere. Danskerne skal have lov til at bestemme mere, også over flere af deres egne penge. Vi skal ikke hæve skatteafgifter, vi skal sænke skatteafgifter. Vi skal have mere privat initiativ. Den offentlige sektor skal være mindre. Det er hovedmålet. I forhold til den beregning, der så ligger af det, så er det da helt logisk. Altså for mig er det helt logisk. Gå ned og kig på sekretariatet. Jeg vil vædde med, at ikke bare regeringen, men også Socialdemokratiet har væsentligt flere ansatte til at sidde og lave sådan et helt lavpraktisk stykke arbejde. Et helt embedsapparat i regeringen, så selvfølgelig er det sværere, og det tager længere tid, når man er få mand, end når man er mange. Jesper Petersen. Sådan spiller klaveret simpelthen bare ikke. Det er jo fornemt, det der. Og jeg synes, man skylder, inden vi mødes igen, at have fået lidt mere styr på den politik, man selv gerne vil fremføre, markedsføre sig på, at der så også er en sammenhæng, og man kan argumentere for den. 2017, det er så argumentationen, at det er gammelt, men så selv på 2017-præmisserne, hvordan skulle man så spare de der ja, så 81 milliarder kroner efter tilbageløb, de 65.000 offentligt ansatte, som Christian Rabia nævnte for et øjeblik siden? Hvem var det i 2017 så? Værsgo. For det første, vi skylder ikke Socialdemokratiet noget. Det er ikke os, der har regeringsmagten. Det er Socialdemokratiet, der har regeringsmagten og skylder danskerne noget. I forhold til, hvem det var i den oprindelige plan, så har jeg jo også sagt tidligere, at den plan, der ligger fra 2017, den øgede antallet af private arbejdspladser med ca. 100.000. Så var der et fald i antallet af offentlige arbejdspladser. Og det giver jo sig selv, at når man mener, at flere af de opgaver, som i dag bliver løst i det offentlige, skal løses privat, blandt andet i private institutioner, hvor pengene følger borgerne, jamen så er det mennesker, som ikke, det er jo ikke sådan, så pædagogen bliver arbejdsløs, det bliver ikke færre børn at passe, men pædagogens arbejdsgiver bliver en privat institution, og dermed får pædagogen forhåbentlig, som vi ser det i de private institutioner, både på børneområdet, på ældreområdet og andre steder, nogle arbejdsvilkår, som betyder, at der ikke er så langt, som der er i dag, mellem de beslutninger, der bliver truffet, og de konsekvenser, der er for vedkommendes arbejde, og ikke mindst for servicen for borgerne. Tak. Hr. Lars Aslan Rasmussen. Værsgo.
Tak for talen. Jeg kan forstå, at når man kommer rigtig tættere på hinanden i blå blok. Og det får mig til at spørge til Nye Borgerliges statsministerkandidat. Fordi det eneste, vi ved nu i forhold til nivellering af partiledere, det der var, da fru Pernille Vermund sagde, at det var bedre at stemme på Rasmus Paludan end den nuværende statsminister. Så vil jeg gerne spørge, nu er der jo mange, der er jo mange muligheder i blå blok, altså der er jo nok dobbelt så mange muligheder, som der lytter til Radio Loud. Hvem er fru Pernille Vermunds statsministerkandidat? Vi har sagt fra begyndelsen, at vores statsministerkandidat er den borgerlige statsministerkandidat, der vil løse udlændingepolitikken fra bunden. Det betyder, at der skal indføres et nyt asylsystem, som betyder et stop for spontan asyl i Danmark. At udlændinge i Danmark skal forsørge sig selv, og at kriminelle udlændinge de skal udvises konsekvent og efter første dom. Hvem der vil indfri de ønsker, jamen det må herrerne nede på første række sådan set selv skændes om. Det er ikke vigtigt for mig, hvem der sætter sig i ministerbilerne. Det er vigtigt for mig, at vi får løst problemerne. Jeg har tidligere i dag spurgt hr. Jakob Ellemann-Jensen, om hr. Jakob Ellemann-Jensen mente, hvad hr. Jakob Ellemann-Jensen sagde i sommer, at der skal et nyt asylsystem til, at udlændinge i Danmark skal forsørge sig selv, og at udlændinge, som dømmes til så godt nok for grov kriminalitet, så må vi jo se, hvad det betyder, men at de skal udvises uden advarsel. Og svaret, som jeg husker det fra hr. Jakob Ellemann-Jensen, var noget i retning af, jeg mener stadig det samme i dag, som jeg mente og sagde i sommer, hvis jeg husker det ret, hvis jeg citerer forkert, så det er frit efter hukommelsen. Okay, så ikke et helt klart svar. Nu tænker jeg, hvis fru Pernille Vermund spurgte mig om det, og jeg sagde, det kan jeg ikke sige lige nu. Altså, udover det ville ikke være særligt karrierefremmende for mig, så tænker jeg, hvem kan det så ikke være? Altså, vi har både Kristendemokraterne og nok også et Lars Løkkeparti på vej. Er der nogen af dem, som det ikke kunne være? Eller kan det principielt være alle i Blå Blok? Eller er der nogen, som fru Pernille Vermund vil udelukke som statsministerkandidat? Værsgo. Nej, vi udelukker ikke nogen borgerlig statsministerkandidat, som vil løse udlændingepolitikken fra bunden. Og det gør vi ikke, fordi for os er det aller vigtigste. Altså det er simpelthen så afgørende for os, at det man har talt om i årtier, det man har lovet danskerne i årtier, at det nu rent faktisk bliver til handling. Det er jo også derfor, at vi indledningsvis roste Socialdemokratiet, fordi man tog fat på nogle af de her ting. I hvert fald i ord. Vi mangler lidt handling på asyl. Stoppet. Vi mangler også noget handling på ydelserne. Der kommer forhåbentlig noget. Hvis der gør det, så er det godt, og det tror jeg i virkeligheden, man også i Blå Blok er enige om. Det er derfor, vi stemmer for det forslag, der kommer på asylpolitikken. Altså, vi er enige om, at hvis man får løst de her problemer, så er det simpelthen et godt skridt på vejen. Men for os er det afgørende, at det bliver gjort nu, og at det ikke er sådan noget, vi hele tiden skubber foran os, som man jo har sluppet afsted med i alt for mange år. Fru Karina Adsbøl, Dansk Folkeparti. Tak for det. Jamen helt ærligt, når man fremlægger en politik, som siger, at man vil bespare 110 milliarder og give det til skattelettelser, så må man da også forklare og forsvare, hvordan og hvorledes det skal fordeles. Hvordan det påvirker vores ældreomsorg. Hvordan det påvirker mennesker med handicap. Altså hele vores velfærdssystem, som jo er bygget op på os. Vores skattesystem. Det kan Nye Borgerlige ikke forklare fra talerstolen af i dag. Nye Borgerlige vil heller ikke svare på, i forhold til det, min kollega Hans Christian Skibby svarede på, i forhold til ændringsforslaget til finansloven, jeg har ikke hørt, hvad svaret det kom. Hvad var svaret? Altså, vil man spare på efterløn? Altså, det må ordføreren da forklare noget, Nye Borgerliges formand skal lære, når man kommer i politik. Det er jo, når man siger nogle ting i politik, så skal man også stå på mål for det. Og det handler ikke om, at man er efter Nye Borgerlige. Sådan er det i alle Folketingets partier, at man selvfølgelig rejser spørgsmål, hvis der er noget, der undrer en. Og det må Nye Borgerliges formand, der forklarer her på talerstolen. 110 milliarder. Hvordan er det ledes? Værsgo. Nu ved jeg ikke, om ordføreren er kommet ind i debatten efterfølgende, men som jeg siger, det som vi har fremlagt 2017, hvor sigtelinjerne stadig er det samme, om vi lander på 110, 120 eller 100, det kan jeg ikke sige nu. Men det, vi fremlagde i 2017, det var jo finansieret en til en. For mig giver det bare ikke stor mening at stå og tale om de tal i dag. Fordi hvis jeg siger, at vi kan spare så meget det ene og det andet sted, så vil der lynhurtigt sidde nogen og sige, at råderummet er slet ikke, som du siger. Nej, det er det ikke. Fordi det her jo var 2017-tal. Og det er jo også derfor, at når vi i dag skal opdatere vores økonomiske politik, så er sigtelinjerne stadig det samme. Altså, at vi skal have en økonomisk politik, der gør danskerne rigere og friere. Vi skal have et samfund, hvor vi får borgerlige reformer, som ja, gør den offentlige sektor mindre,
men også øger den private sektor, fordi vi tror på, at private initiativ er bedre. Og når det er regnet igennem, så lover jeg, at fru Karina Adsbøl og DF, og hvem der ellers har spurgt om det i dag, kan få en tur rundt i det. Jeg vil meget gerne forklare det yderligere, men jeg synes ikke, det giver mening at stå her og skulle forholde mig til 2017-tal, som jo åbenlyst af gode årsager ikke kan bruges i dag. Fru Karina Adsbøl. Fru Pernille Vermund, du svarer stadigvæk ikke på spørgsmålet, der er blevet stillet i forhold til ændringsforslag til finansloven. Det er den ene ting. Den anden ting er jo, når man vil have at lave besparelser og give skattelettelser for 110 milliarder, så må man jo forklare, hvor pengene skal tages fra. Det må ordføreren jo kunne fortælle her fra talerstolen af. Hvordan er Nye Borgerliges økonomiske politik? Hvor mange ældre skal undvære omsorg og pleje? Hvor mange mennesker med handicap skal ikke have den hjælp, som de er berettiget til efter lovgivningen? Altså det må man da kunne forklare fra talerstolen, når man vil lave så mange skattelettelser. Ikke fordi man kan have noget imod skattelettelser, men der skal jo være råd til at give en offentlig og god velfærd. Så handler det ikke om privat eller offentlig, det handler om kvalitet. Kvaliteten i den service, man yder over for mennesker, hvad enten det er offentlig eller privat. Tak. Værsgo. Jamen det er jo fuldstændig, som jeg siger, at de 110 milliarder og den økonomiske plan, som ordføreren refererer til, er en plan, som er finansieret en til en i 2017, da den blev fremlagt. Men at den finansiering selvfølgelig ikke ville holde i dag, for der er sket meget siden. Dels så har vi haft en coronakrise, som har ædt sig ind i råderummet. Dels så har vi haft en socialdemokratisk regering, som har sammen med DF i øvrigt indført en Arne-pension, som reducerer beskæftigelsen. Der er indført en række skatte- og afgiftslettelser, som man jo også er nødt til at have med i den her ligning. Så man kan ikke tage 2017-finansieringen og så bare overføre den på nutidstal. Altså, det ville simpelthen være useriøst. Og jeg ville virkelig ønske, at vi havde den klar, at vi var nået længere med vores økonomiske plan, og jeg glæder mig til, at vi fremlægger den, men det er vi bare ikke, og det er desværre vilkåret for et lille parti med kun 4 mandater og det sekretariat, der nu følger med det. Hr. Jeppe Bruus, Socialdemokratiet. Tak. Jeg kan forstå, at det er useriøst at spørge til Nye Borgerliges økonomiske politik. Jeg kan forstå, at det er useriøst at spørge, hvordan Nye Borgerlige vil finansiere alt det, de har fremlagt selv og stemme for. Det er vel ikke helt useriøst eller urimeligt at forvente af et parti, der er i Folketinget, at spørge til, hvad er egentlig Nye Borgerliges økonomiske politik? Så bliver der noget omkring de 2017-tal og så videre. Kan vi så ikke bare spørge, altså de her 110 milliarder, hvordan skal de findes, hvordan skal de finansieres? Det er absolut ikke useriøst at spørge til Nye Borgerliges økonomiske politik, men det virker en lille smule useriøst at stille det samme spørgsmål 4 gange og så forvente et andet svar. Altså at forvente, at mens vi står her, så kommer mit sekretariat op og siger, nu er vi sådan set færdige. Nu har vi noget, vi kan præsentere. Der er beregnet færdigt. Vi har de afledte effekter af A, B og C i forhold til den økonomiske forudsætning, der er i dag frem for 2017. Da vi fremlagde det i 2017. Og hvis man alene, altså hvis vi skruer tiden tilbage, hvis det er det, man ønsker, hvis man ønsker at tale om, hvad var situationen i 2017, så er det jo en anden situation. Men igen, hvis jeg skal stå her og forholde mig til en økonomisk situation i 2017, jamen, så bliver det jo sådan lidt bagudskuende diskussion. Hr. Jeppe Bruus. Jeg forstod simpelthen ikke svaret. Altså i forhold til det, jeg spurgte om. Hvordan vil Nye Borgerlige finansiere de 110 milliarder? Så er jeg med på, at det var et oplæg, man havde tilbage i 2017. Det er ikke sådan, at tiden har stået stille for Nye Borgerlige. Man har stemt for masser af ting siden da. Det er jo lidt helt urimeligt og stille et spørgsmål til en partileder af et parti i Folketinget. Hvad er Nye Borgerliges økonomiske politik? Hvordan vil man finansiere det, man stemmer for, det, man har fremlagt? Jeg har bemærket, at det vil koste 65.000 offentlige ansatte. Der er andre partier herinde, der har bemærket forskellige elementer. Men kan det virkelig passe, at Nye Borgerlige ikke har en økonomisk politik, man kan forklare helt simpelt fra talerstolen? Tak. Og værsgo. Nej, vi har en økonomisk politik, som kan forklares.
Vores økonomiske politik går ud på, at den offentlige sektor skal være mindre, den private skal være større. Den går ud på, at skatter og afgifter skal ned. Den går ud på, at vi skal have færre lov og regler, som også får konsekvens for, hvor meget tid og overskud der bliver, både i den private sektor og i den offentlige sektor. Så det er grundlaget for vores økonomiske politik. Og målsætningen er selvfølgelig, at danskerne skal blive rigere og friere, og ikke, som vi jo har været konsekvensen af de seneste 2 års finanslov, en situation, hvor danskerne, samtlige indkomstgrupper, har fået mindre rådrum. Tak, og så er det så er det de sidste spørgsmål til fru Birgitte Vind, Socialdemokratiet. Værsgo. Tak for det. Nu skal jeg altså lige have noget på plads. Jeg er helt med på, at fru Pernille Vermund har svært ved at fremlægge økonomisk politik. Jeg vil godt lige gå tilbage til det spørgsmål, som min kollega hr. Christian Rabjerg Madsen stillede, men egentlig også hr. Rune Lund stillede. For det fremgår jo tydeligt, at de beregninger, der ligger, der kommer til at mangle 81 milliarder kroner, som skal findes i budgetterne med den økonomiske politik, som Nye Borgerlige måske har. Det er ikke så lidt i tvivl om nu. Men trods alt har Nye Borgerlige jo anvist noget finansiering. Noget af den finansiering, som skal findes, er blandt andet 20 milliarder kroner, som skal opnås ved, at Danmark skal træde ud af EU. Og nu kommer jeg bare sådan lidt i tvivl. Er det så heller ikke noget, Nye Borgerlige står fast på at skulle ud af EU? Jeg mener, 20 milliarder er da også en slat, men hvis der er usikkerhed om den økonomiske politik, er der så også usikkerhed omkring EU. Danske virksomheder tjener 164,7 milliarder kroner om året på det indre marked. Det svarer til 6,2% af Danmarks bruttonationalindkomst. Så jeg skal bare lige have afklaret noget her. Mener fru Pernille Vermund, at det vil være klogt fortsat at træde ud af EU's indre marked? Er det stadigvæk en del af den økonomiske politik? Tak. Tak. Og værsgo. Vores økonomiske politik er ikke ændret, men beregningerne skal selvfølgelig opdateres hvert år, præcis som en regering hvert år fremlægger et finanslovsforslag, og når finansloven er trådt i kraft, jamen så er der en ny situation, en ny virkelighed. Det er jo derfor, man beregner på ny hvert eneste år. Når vi taler om vores EU-politik, så ønsker vi at træde ud af EU, men vi ønsker ikke at træde ud af det indre marked. Og når vi taler om, hvad danske virksomheder tjener inden for EU, så synes jeg, det er værd at bemærke, at der er lande i Europa, som ikke er medlem af EU, som klarer sig aldeles udmærket. Lande, som til og med har flere samarbejdsaftaler og samhandelsaftaler ude i verden, på de nye markeder, end EU-landene har. Jeg synes også, det er værd at bemærke, at EU er en af de økonomiske regioner, som har haft lavest økonomisk vækst de sidste 10 år. Altså simpelthen, fordi vi jo sidder i et fællesskab med nogle mennesker, som på den økonomiske politik og på hele tanken om, hvordan man handler med hinanden, tænker helt anderledes, end vi gør. Vi gik ind med Storbritannien, som vi jo tænker ret ens med på det punkt. Nu sidder vi tilbage med Østeuropa og Sydeuropa, som jo alt andet lige på nogle punkter er væsentligt anderledes, end vi er i forhold til frihandel og samhandelstraditioner. Og det er ud fra vores perspektiv med til at svække EU og også Danmark. Fru Bøk, giv det ind. Jo tak. Altså, jeg ved sådan set heller ikke lige, om jeg forstod svaret helt. Men jeg kan forstå, at fru Pernille Vermund stadigvæk vil ud af EU og det indre marked. Og jeg skal bare lige sikre mig, for jeg tænker, der sidder rigtig mange danskere derude og følger med og gerne vil høre Nye Borgerliges politik, så jeg skal bare lige sikre mig, at fru Pernille Vermund virkelig mener, at dansk økonomi og dansk erhvervsliv har interesse i at træde ud af det indre marked og ud af EU. Værsgo. Jeg kan godt høre, at ordføreren ikke forstod, eller måske ikke helt havde hørt, hvad der blev sagt. Vi vil ud af EU, men vi vil sådan set ikke ud af det indre marked. Og vi mener godt, at man kan, når man ser på de europæiske lande, som ikke er med i EU, men som jo trods alt har en del, både samarbejde og også aftaler med EU og med lande ude i resten af verden, med sådan rimelig sindsro kan sige, at man kan godt være et europæisk land med vores handelstraditioner og klare sig rigtig godt, særligt i en tid, hvor markederne udvikler sig helt vildt hurtigt, og hvor EU jo i virkeligheden er lidt langsomme til at få indgået de her frihandelsaftaler, hvor vi kan se, at de europæiske lande, som ikke er en del af EU, er hurtigere fremme på banen med de fordele, det nu har.
Så nej til EU, og ja til masser af frihandel, også inden for EU. Eller med EU. Tak. Så er der ikke flere spørgsmål til ordføreren. Og jeg skal udsætte mødet til kl. 19.00.